Så jeg tillader mig at invitere Christian Motzfeldt på scenen, administrerende direktør i Vækstfonden, formand for Greenland Holding, som mange af jer vil kende. Og så hører det jo med til historien, at der netop fra den danske regering er landet en bagatel af ca. 200 millioner kroner. Det var en del af den store pakke, som også omfattede det danske indskud i lufthavnene. Der var mange, der overså, det gjorde Christian ikke, at der også fulgte knap 200 millioner kroner med til øget indsats for erhvervslivet i Grønland. Så ikke mindst på den baggrund, Christian, er det rigtig spændende. Du er kommet. Hvem skal have de 200? Ordet er dit. Ja. Tak for invitationen til at komme og tale her i denne fornemme forsamling. Og så vil jeg også lige som nævnt formand for Greenland Venture og direktør i Vækstfonden takke selvstyret og den danske stat for denne her bagatel af 200 millioner kroner, som vi vil bestræbe os på det yderste, som vi overhovedet kan, og få hurtigt ud og arbejde i grønlandske vækstvirksomheder, så vi kan skabe mere langsigtet vækst. Både i eksisterende virksomheder og også i iværksættervirksomheder. Fordi det handler om her i mit indlæg, det er iværksættere og risikovillig kapital, såkaldt venturekapital. Hvordan er det lige, at det virker? Iværksættere, det er noget af det allervigtigste, man kan have i et samfund. Det er det, fordi det er nogen, der søger nye veje, søger nye måder at producere på, og helt nye produkter. De udfordrer de eksisterende virksomheder, og de skaber mere konkurrence, altså mere dynamik. Man kan faktisk godt sige, at et samfund uden iværksættere, det er et samfund i tilbagegang. Vi ved det ret præcist. Statistikkerne viser faktisk, at langt hovedparten af job, der skabes, de skabes i unge virksomheder. I USA der har det været sådan hen over de sidste 20 år, at det næsten 100% af nettofremgangen i job, der skabes i virksomheder, der er under 5 år i alder. Virksomheder over 10 år, de nedbryder job. Sådan er det også i Europa. Sådan er det ikke helt Grønland, men så bliver det også fremover. Det er rigtig vigtigt med iværksættere. Og hvorfor er det så i virkeligheden det? Hvorfor kan store virksomheder ikke gøre det samme? Hvorfor kan de ikke finde de samme nye veje og de nye produkter og forny sig selv? Det er simpelthen fordi, de har fokus på deres kerneprodukt og gør den bedre og bedre og bedre. Det der med det nye, det kommer helt forkert ind i store virksomheder. Som for eksempel, da det engelske postvæsen i 1837, de læste om telegrafen, så gjorde de det, som store virksomheder typisk gør. De nedsætter en kommission for at finde ud af, om det her det er noget, der er relevant for vores virksomhed. Det gjorde de så, og så fandt de klogeste mænd, de overhovedet kunne finde i omkredsen. Ingen kvinder selvfølgelig, men disse mænd, de arbejdede nat og dag i lang tid, indtil de kom til en konklusion. Og den konklusion var, det er ikke relevant for det engelske postvæsen, fordi her i England, der har vi korte afstande, dygtige postbude og hurtige heste. Væk med telegrafen. Den kom selvfølgelig bare ikke igennem det engelske postvæsen i første række. Så det, der sker i store virksomheder, det er, at ubehaget ved at fejle, det overstiger lysten til at prøve noget nyt. I stedet for, så prøver man at se, om man kan skrue lidt på den eksisterende forretning. For eksempel, se om man kan få hestene til at løbe en lille smule hurtigere. Det er sådan, det fungerer der. Helt modsat er det med iværksættere. Her er ubehaget ved at fejle ikke nær så stor som kigget ved at finde noget nyt. Og det er så det, man gør blandt iværksættere. Man siger, at det gør ikke noget at fejle. Faktisk så er mottoet fail fast and cheap. Det er det drejer sig om i iværksætteri. Den ypperligste af alle iværksættere gennem tiderne, Thomas Edison, han har formuleret det på en lidt anden måde. Han sagde nemlig, at jeg har aldrig fejlet. Jeg har bare opdaget 1000 måder på noget, der ikke virker. Og det er der, vi er. Det er der, vi er, og det er derfor, iværksætteri er så susende vigtigt for alle samfund, herunder også det grønlandske.
I den store verden, der er de mest værdifulde virksomheder, vi kender til i dag, det er virksomheder, der i virkeligheden er forholdsvis nye. Her har jeg en oversigt over de mest værdifulde virksomheder i verden. Gå tilbage til 2013 og se på rækken af de mest værdifulde virksomheder. Der har vi altså 2 olieselskaber, og vi har et forsikringsselskab, og vi har et supermarked. Gå så lige 5 år frem i tid, der er de alle sammen teknologivirksomheder. Og en af dem, det er faktisk et ny type supermarked, Amazon. Hvor 5 år siden, der kunne Walmart have købt Amazon ved et greb i lommen. Nu er det omvendt. Det er sådan, verden fungerer, og sådan kommer den også til at fungere i de næste 5-10 år. Der vil være en liste om 10 år af virksomheder, hvor jeg siger, der var nogle af dem, vi ikke engang kendte for 5-10 år siden. Så hurtigt kommer til at gå. Er det her nu noget, der er relevant for Grønland, kan I spørge? Altså, vi får jo ikke en Apple, eller en Microsoft, eller en Amazon. Er det her så overhovedet noget, vi skal tage os af i Grønland? Ja, det er det. Der er mange af de nye teknologier, som vil forme muligheder for iværksættere i Grønland, for at tappe ind i nogle platforme, som allerede er udviklet af andre, og så skabe god forretning lokalt her i landet. Jeg har valgt et par stykker af dem, som kunne blive noget, der kan gribes af iværksættere i Grønland. City farming, det er en af de helt store revolutioner, vi vil se i landbruget. Rigtig meget produktion med flytte fra land og ind til byerne i store bygninger. Vi ser det allerede med salat og krydderurter, men vi vil se det med mange flere produkter. Tomater for eksempel. Og den her platform, den her forretningsmodel, den er udviklet. Der er postet milliarder af dollar i den her type forretningsplan her, hvor de, der har udviklet den, de siger, jamen altså en tomat i dag, det er vand, som vi transporterer over store afstande i en skal, der ligner en tomat, og smager af ingenting og har meget lidt næring. Den er konstrueret sådan, at den kan klare sig i meget store transportafstande. Det, der sker i dag, det er, at man flytter det ind til byerne, i store bygninger, og så optimerer man lys og vand og næring, og så får man nogle produkter ud, der dyrkes lige omkring hjørnet, og som har meget mere smag og meget mere næring, og koster det samme, og derfor vil vi se det også i Grønland. Det var bare en af dem. Det blev en kæmpe revolution i verden. Robotter, 3D-printing, det vil medføre, at produktion flytter fra verdens fabrik, nemlig Kina, og så ud til forbrugerne. Platformen bliver stærkere og stærkere, og der vil komme nogle modeller, som også iværksættere i Grønland kan koble sig op på. Dronetransport, det vil også blive noget, der vil blive set og blive taget op af iværksættere i Grønland. Det er sådan, at for hver 6-12 måneder, der går, der fordobles løftekapaciteten i droner, så det var ikke længe, før det bliver en rigtig, rigtig interessant transportform. Og så kommer der jo altså alt den iværksætteri, som knytter sig til presset på den offentlige sektor, der skal gøres mere og mere effektiv, og det vil ske med digital sundhed og government tech, kalder man det. Det er en helt stor bølge i USA, hvor iværksættere de skaber løsninger, der gør den offentlige sektor mere effektiv. Det var det digitale, men vi vil også se meget her i Grønland, som vi allerede har været inde på i går. For eksempel på turisme og også på mineområdet, hvor en supercycle helt givet vil starte med efterspørgsel efter råvarer, som er nødvendige for den her enorme transmission, vi vil se, hvor hele transportsektoren den vil blive elektrificeret. Der er sådan en 5-10 mineraler, som vil blive efterspurgt big time, og der er rigtig meget af det, vi har her i Grønland. Så der er rigtig mange muligheder. Dertil skal vi så bruge risikovillig kapital, og det er også det, der hedder venturekapital. Nu skal jeg se, nu er der en af mine plancher, der er røget ud, men det gør ikke noget. Det, der karakteriserer investeringer i opstartsvirksomheder, det er jo lige præcis det, jeg var inde på lige før, nemlig at der er mange af dem, der går ned, fordi det er en hypotesetestning. Altså iværksættere, de starter ud med at lave nogle forretningsplaner, som er baseret på nogle hypoteser, som de godt ved højst sandsynligt ikke holder. Og så vil de gå ned, og så vil de starte igen. Men det gør ikke noget, siger de, fordi så som iværksætter, så skal du bare have én home run, så har du et godt liv. Som investor, der vil du se ind i, at der er rigtig mange af dem, der går ned. Statistikken siger, at når man starter med 100 virksomheder, så lukker de 50 af dem, inden der er gået 3-5 år. Så hvis man skal investere eller låne ud til iværksættere, så skal man bare være klar over, at halvdelen af dem,
de er forsvundet, og man har tabt alle pengene på den der halvdel. Det vil sige, at den resterende halvdel skal bære hele forretningen hjem med at investere eller låne ud til iværksættere. Og det vil sige, at man skal faktisk starte ud med at kræve det dobbelte afkast, når man går i gang med at finansiere iværksættere. Det dobbelte. Altså ikke noget med 8 eller 10%, men en 16, 20, 25, 30. Og hvis det er højteknologi, biotech, så skal vi se ind i 50 gange pengene hjem. Ellers så kan man simpelthen ikke få sin forretning til at hænge sammen. Samtidig så skal man jo altså dykke dybt ned i noget, man faktisk ikke har forstand på. Det tager lang tid. Det er små beløb. Det er mange gange. Det er faktisk ret omkostningskrævende at lave den her type forretninger. Så altså, man taber mange penge. Det er møghamrende besværligt. Og så sker der det samtidig, at iværksætterne de synes, det er da helt urimeligt. Altså skal jeg betale 20% i rente? Mange siger, det er jo ikke venturekapital, det er jo vulture capital. Det er jo vulture capital. Det er jo gribe, der flår os til blods, og ikke hjælper os til et nyt og godt liv. Så altså, det er besværligt, man taber penge, og man bliver kaldt for en grib. Det er livet som venturekapitalist, men det er bare det, man er nødt til at leve med. For ellers så kan man ikke få sin forretning til at hænge sammen. Så er der mange, der siger, nå, men hvorfor er det så ikke bare regeringen, der gør det? Fordi de får jo nogle virksomheder ud af det. Lad nu regeringerne tage det der, slæb der og tabe de der penge der. Er det ikke meget bedre? Nej, det er det faktisk ikke. Der er god erfaring for, at hvis regeringen går ind og ligesom lukker det hul, der er, fylder penge ned i de her tidlige fase startup virksomheder, ja, så skubber man de private ud. Det private marked kommer aldrig nogensinde til at fungere ordentligt. Og så sker der det, at regeringen i stedet for at lukke et hul, faktisk skaber et endnu større hul. Så man skal, hvis man får den opgave, som Greenland Venture har, eller Vækstfonden har, så skal man faktisk agere, som det private marked ville gøre, hvis de havde været til stede. Altså, det er en højere rente, som man skal betale, hvis det er tidlig fase virksomhed. Det kan ikke være anderledes, nemlig fordi halvdelen af virksomhederne, de går ned. Hvad kan vi så gøre i Grønland? Hvad kan vi så gøre i Grønland? Jeg har taget 3 eksempler på virksomheder, som punkt 1 er kommet et stykke vej, og som illustrerer, hvad der er vigtigt for et økosystem af investorer at bygge videre på. Taget et eksempel på noget, der kunne blive til virksomhed, og så noget, der bare er en idé, som lidt ligner telegrafen. Og så skal vi lige prøve at se på, hvad vi vil gøre ved det. Den første virksomhed, det er Atavik. Det er en virksomhed, som har besluttet sig for at løse måske det allerstørste problem, vi mennesker har. Det er nemlig, når vi render ind i dårlig mobildækning. Jeg kender det godt, ikke? Der er ikke noget værre i livet end dårlig mobildækning, og det er der faktisk omkring 200 millioner mennesker i USA og Europa, der må leve med. Og det har Atavik altså sat sig for at løse, og det er Poul og Janne Holm, og de sidder et eller andet sted her i nærheden. Hvor er I henne? Lige her. Det er Poul og Janne, ja. De har sat sig for at løse det her kæmpemæssige problem. Og så har vi også Luke. Har vi også Luke her med? Nej, det har vi ikke, men han er også med i teamet. Det vil de løse. Det har Greenland Venture så været med til at finansiere den første rejse med, og skaffet en adgang for Atavik til en virksomhed, der hedder Accelerace, en accelerator i Danmark, som Vækstfonden er medejer af. Og der har man skåret forretningsplanen tættere til, og så givet dem en adgang til Innovationsfonden, som har givet dem et InnoBooster-tilskud på 500.000 kroner, og adgang til Horizon 2020 i EU-systemet, hvor de har fået den første fase af tilskud og venter på, at de muligvis kan få den næste fase af tilskud. Hvis det her det lykkes, så er der altså mulighed for, at virksomheden kan få den helt store kapitalrunde og muligvis blive en af de allerførste teknologivirksomheder ud af Grønland, der bliver kategorivindere på sit felt. Vi krydser fingre for Poul og Janne og Atavik. Det var den ene virksomhed. Og så er der den anden, som jeg nævner her. Det er bare et eksempel på, at der er en platformsudvikling overalt i verden,
hvor der bliver postet milliarder ned i nogle idéer, som lokale iværksættere kan knytte sig op til og lave en lokal produktion. Altså city farming. Den sidste, jeg vil nævne, det er en artikel, som jeg faldt over for nylig. Sand i Grønland kan løfte BNP i Grønland med 50%. Altså, det var en analyse, der er lavet af Carlsbergfonden. Nogle forskere, der sidder over i Boulder, Colorado, og de har så fundet ud af, at verden vil løbe tør for sand. Ja, jeg vidste det ikke, men det vil. Altså, der er simpelthen for lidt sand til den byggeri, som vi har behov for i verden. Og så har de fundet ud af, at der faktisk er noget ekstremt velegnet sand her i Grønland, som indlandsisen simpelthen presser ud i fjordene, og hvis man bare tager det sand, som presses ud i fjordene årligt, og tager det op og sælger på verdensmarkedet, så vil det løfte Grønlands BNP med 50%. Wow! Altså, tror I på det? Eller er det noget med at sælge sand i Sahara? Ja? Hvor mange her tror på, at det kan lade sig gøre at tage sand fra fjorde i Grønland, og så sælge det, og så løfte BNP med 50%? Hvor mange tror på det? Ja, altså det er ikke mange, kan jeg se her. Det er altså ikke mange. Så er det her lidt ligesom postvæsenet i England i 1837? I tror ikke på det? Og så siger vi, telegrafen, nej, det vil vi ikke. Eller er der måske en grund til at se nærmere på det? Skulle nogen af os, skulle Greenland Venture Holding, skulle universitetet, skulle selvstyret, skulle Grønlands Erhverv eller mange andre sætte sig ned og sige, hey, lad os lige prøve at se, er der virkelig så god en forretning i det? Fordi så er det jo en af løsningerne. Hvorfor gør vi ikke lige det? Pointen er, at man skal altid prøve at følge de der bolde der. Der er rigtig meget, der ser umuligt ud. I Vækstfonden der har vi plastret væggene til med citater med kloge folk, der har taget fejl. En af dem, det er jo den navnkundige direktør i IBM, som på et tidspunkt sagde, jeg tror, der er et verdensmarked for 5 personlige computere. Og han var den klogeste af alle, og han tog så meget, meget fejl. Det kan betale sig at forfølge nogle af de lidt skæve idéer. Det her er det måske en af dem. Måske er det ikke. Måske er det faktisk en fantastisk god idé for Grønland at drible videre med. Det er ikke kun iværksætterne, der skaber det her. Og det er ikke kun venturekapitalen, som Greenland Venture og Carsten, der skaber det. Det er ikke kun politikerne. Det er alle jer. Det er alle jer. I repræsenterer alle det, som vi kalder for det samarbejdende økosystem. I skal alle være skarpere til at se mulighederne. Det skal advokaterne, de skal være bedre til at lave de kontrakter, som er optimale for iværksættere. Det skal revisorerne, det skal bankerne, det skal private investorer, det skal institutionelle investorer, og det skal de eksisterende virksomheder arbejde sammen om. Og det skal universiteterne. Universiteterne og højere læreanstalter, de skal blive bedre til at uddanne de unge mennesker i at kunne se mulighederne og udnytte dem til at starte egen virksomhed. Alt det her, det er det samarbejdende økosystem, og det er det, vi kan se, der hvor det virkelig rykker noget med iværksætteri. Der har man et fantastisk samarbejdende økosystem. Det allerbedste sted i verden, det er Silicon Valley. Det er også der, man tager til for at studere, hvad man skal gøre. Så kan man tage noget af det og tage med hjem. Jeg har nu arbejdet med investering i Grønland i 5 år, og jeg synes faktisk, at det går fremad. Det gør det. Så det vil jeg sådan set gerne kvittere herfor til afslutning over for jer. Og så vil jeg bede jer om at reservere den sidste hånd til grønlandske iværksættere. Der er virkelig brug for jer. Kom i gang. Og så skal vi nok her i det samarbejdende økosystem prøve at bakke op om jer. Og så husk nu, lad være med at pege fingre af dem, når det går galt. For det gør det også en gang imellem. Så tak skal I have. God dag. Mange tak, Christian. Jeg glæder mig også til at invitere dig op igen, sammen med resten af formiddagens talere, og tale ikke mindst om sand og grus, som er næsten lige så spændende som alt det andet, du sagde. Tusind tak for nu, og vi ses igen lige om et kort sekund heroppe på scenen. Måske skulle jeg lige bruge lejligheden til at sige,
Der er måske nogle af jer, der har hørt også professor Minik Rosing tale om sand og grus og de muligheder, der ligger for verden i Grønland på det punkt. Og så lige sige, at I har måske set Miniks navn i programmet. Han har desværre i sidste sekund måtte melde afbud. Der var helt akut brug for ham i København. Så han kunne ikke komme. Så er det sagt, og så er vi klar til den fortsatte verdenspremiere på Deloittes film. Og her kan jeg også lige korrigere mig selv. Jeg sagde, at Deloitte har været aktiv i Grønland i 25 år. Det var en af de her fejl. Det er faktisk 50 år, det drejer sig om. Så er den også på plads, og så tror jeg, at vi får resten af den film. Vi skal også lige have dæmpet lyset, så, som vi allerede har set en lille bid af. Kommer her. Ukiukingulliit marlussuit nunatta aningaasaqarniarneranut ingerlalluarfiupput aalisarneq erseqqissumik ineriartorfiusimavoq tamannalu peqqutaalluinnarpoq nunatta nunarsuatsinni nunanut allanut tamanut massakkut niueqateqalersimaneranut kiisalu nunatsinni niuernerpalaartumik ingerlatani amerlasuuni siuariartuarneqalerpoq takorneriaqartitsinermik ingerlatsivinni aatitassarsiornerni sanaartortitsinerniillu ingerlatsivinni ineriartupilorfiulersuni Pissutsit taamaattut nutaat iluaqutaasullu nunatsinnut sakkortuumik toqqammavissiipput nunap aningaasaqarniarnerata kalluaanerlunnertaqanginnerusumik ingerlatsilernissaanut siunissamili nunarput nunarsuarmioqatigii takornanni qanoq inisissimalissava ukiut 25 siumut takorlorniassagaanni nunatta ineriartortinnerani pisussanik eqqoriaanissaq imaannaangitsuussaaq taamaakkaluaq ilisimasassarsiorluta qimerluiniassaagut ukior 2004 forumi nunatta aningaasaqarniarnikkut inisissimalerfigisinnaasaattut takorluukkat biviusorsiorpalaarnerit sisamat ujartorlugit ullumikkut erseriartulereerput pissutsit arlallit nunatta siunissami qanoq periuseqartariaqarneranik tikkuusisullusooq periuserisinnaasaniilli katiterinnertigut inernerutitani ersertuni malunnaatilimmik kalluaasussani pingaartumik marlu nalunartortaqarpaseqaat nunattalu ineriartortinneqarnissaa tungaviatigut imaaliallaannaq алларлуиннармут сангутиссиннааллугу налорнинарторсиуллерми пинеқарпоқ инериартортитсиниарлуни ингерлариарфиссаник налеққуссуиниарнерни нунаттақанеқ пингаарутеқартигитиннеқарнissaa нунарсуармиоқатитта исаат аторлугит периарфиусиннаасут сиуллиат тассаавоқ анигаасеқарниарнеруп инерисарнерани нунарпут пингаарутеқарлуиннартутут инисисиматиннеқассасоқ силлимматитут писуусутит пигисаи ааммалу нунарсууп тамааниатунгаани инисисиманера писсутигалугит периарфиусиннаасуп ааппараа нунарпут нунарсуармиоқатигиит тассаатилиссагаат нуна пингортитақарфик тупиннартулиаасоқ тамаани пингортитақ серлерсаарфигинеқарсиманани мингуитсууммат ааммалу каллуарнеқарсимангитсуник уумасоқарфиуллуни налорнинартуп ааппаани эққарсаатерсорфигинеқарпут силап аллангориарторнерата аннертуссусериумагаа ааммалу кингунерилигассаи нунарсуарми тамарми намминерлу наюгарисами силап аллангориарторнера арриитсуиннармик писиннаавоқ таамалу кингунипилорилигассаи ингасагинассанатик сунгиутассаасоринарлутиллу аапаатигулли аама аллангуутиссат суккасуумик наллиуссуутилерсиннааппут таамалу нунарсуармиоқатигиннут ааммалуми нунатсиннут тупассутаасиннааллутик сууюннаарситсисиннааллутиллу налунартортат пингаарнери тааккумарлук эқитеруккутсигит пилерсиссавагут такорлууккат ерсеққиссут пивиусорсиорпалаартуусуллу сисамат нунатта укиор 2004 форуми нунарсуармиоқатигинни қаноқ инисисималерсимасиннаанеранут ниттарсаатаасут сиунисарсуккалисаарлута тикипаллатсигу саққуммиунниарлугит оқалуттуат ассигингитсут сисамат нунатта тааманиккуссамут қаноқ инисисималерсиманиссааник такорлоорутаасут укиор 2004 форуувоқ нунарпуллу илисарсааюннаалерсималлуни нунарпут нунарсуармиоқатигииннит татиниарнеқарлуинналерсимавоқ аатситассаатай силлимматит нунарсуарми тамарми писариақартиннеқақисут пииарлугит илуақутигиниарнеқарсиннаалеққуллугит
Aatitassarsiornerup annertusiartuinnarneratigut akit qaffakalutuinnarnerisigut aammalu nunarsuarmi pissutsit kingunerisaanik aatitassanik amikkisaaraluttuinnarnerup pilersitaanik nunarput aatitassarsiorfittut pingaarutrarneruleralutuinnarpoq avaqqutassaajunnаарluni aatitassarsiornermut politikkimi massakkut akuersaarneqarnerulersimavoq nunatta ilaani toqqakkani suliniutinik angisuunik taasanik aatitassarsiortoqarsinnaalernissaa aammalu avannaarsuani immakkut aqutingortut periarfissiipput assartuinermik pisariaqartitat malillugit aaqqissuusinissamut taamalu nunatsinni nunat allamiut aatitassarsiorfinnut aningaasaliissutaat amerlasoorsuangoriartorlutik avannaarsuani sakkutooqarfilersuinissaq pingaarutrarluinnartumik pisariaqalivissимавоq тассами нунарсуатсинни аатитассақарфигит икилиартуиннарнерат малиллугу тамаккунунга соқутигинниннеқ аннертусиартуиннармат пингаартумик технологиими qaffasissumik илисиматусарнэрмик тунгавилимми ааммалу иннааллагиссамик аққутилерсуутинут киффиутилиорнерни нунатта иннуттаи малуннартумик амерлиартулерсимаппут пингаартумик нунат алламиут аатитассарсиорфинни сулиарторлутик тикараммата ааммали калаалерпаалуссуит амерланертигут Danmarkimi najuaqaraluartut uteralерсимаппут нунатсинни сулиффиссуақарнеруп аннертусиартуиннарнера анигаасақарниарнеруллу илорраап тунгаанут сааккиарторнера писсутигаллугит нунатсинни аалисакканик тунисассиорнеқ такорнериақартитсинерлу сулисоқарниккут аатитассарсиорнэрмит татинеқариарторпут тамаккунани сулисиннаасут амерласуут писариақартинеқартуармата соорлуттаақ нунатта анигаасақарниарнера илуамик ингерлааннассаппат ассартуинерми суллиссивиннут аллаат нунат алламиуник сулисуссарсиортариақалерсималлутик такорлуугақ аллаанерусоқ саариартигу тассани нунарпут нунарсуарми ниуэқатигиннернут аққутит аллангорлуиннарсимасут илаанни инисисималерсимавоқ силап аллангориарторнерата нассатааник нунарсуарпут аммасумик нутаамик имавиттақалерпоқ укиуллу илаанни умиарсуит ассартуутит аваннаарсуатигоорлутик нунарсуарми ниуэқатигиффеқарфиит тикиссиннаалерпаат сикуник асерортерутит нутаалиаанерпааник атортулерсуккат нунанит ниуертартут пингаарнернит анигаасалиифигинеқарнерисигут нунарсуарми ниоққутиссаник ассартуинерит тамаана нутааққиннааник аққутеқалерсиннеқарпут умиарсуаливеқарфиссуит итисуумик имарталлит пигинеқалернissaат нунарсуармиоқатигит саккортуумик биумасараат нунарпут нунарсуатсинни ниуэқатигиннеруп қеққаниилиссаппат нунатсинни аалисакканик тунисассиорнеқ сиумукарфиуллуарпоқ ниоққутиссианик иммаккут ассартуиллуни аасаанерани аққутитнутаат писсутигалугит анигаасартуутит малуннаатеқарлуартумик икилисиннеқармата соорлуттаақ имматнутаат аалисариарфигинеқарсинаалерсут мисигисассарсиорлутик такорнериат аама амерлиартуинналерпут нунарпут имаатигут тикиккуминарсиннеруммат нунарсуарми NGO-т аватангиисит иллерсорнеқарнерунissaанник тамавиаарутеқарпут умиарсуит ассартуутит аваннаарсуатигоортарнери акуликиллиартуиннартиллугит пингортитами атақатигииннер навианарторсиортилернеқассатиллугу таамали навиасааринерат тусааниарнеқангила умиарсуарник ассартуиситсинерни анигаасеқарниккут илуанаарутаасартут нипангерсаа тааммата нунатта синериаани иллоқарфиит аллиарторпут умиарсуарник ассартуиситсинерми суллиссинерит аннертусиарторнерат тамаккулу кингунериник сулливиит нутаат пилерсиорторнери малиллугит аваннаарсуани саккутооқарнеқ аннертусиартуиннарпоқ умиарсуарник ангаллассинерит нуналлу киллақарфииса иллерсорнissaаса пингаараутрарнерулериарторнери малиллугит Ukior 2004 foruvoq qisimilaaginnarlugulu soorluli nunarsuarput allangorsimangitsoq nunarput sikkersimavoq tassaalerluni nunarsuarmi tupinnartuliat arfinerpingajuat nunattalu annersaa illersugaalersималлуни nunatut аллангутсаалиуккатут пингортитамут аллангутсаалиуккамут такорнериақартитинеқ аннертусиартуинналерсимавоқ нунарсуатта илаани силап аллангориартупилоорнераник улорианарсиартортумик нунарсуармиоқатигиит исигинниннерулерниарнериса пингаартинеқарнерулернера талу кингунераник ааммалу соорлу силап кианнерулериарторнера кингунераник нунатта аасаанерани умиарторлуни тикиккуминарнерулернера малиллугу умиарсуарлутик такорнерианут акиссақарлуартунут налиитсумик мисигисақарфиссатут неқеруутиссаллугу пиуккуннармат
аалисаккат аллаллу калааллит тунисассиаат нунарсуатсинни аама пиуманеқарнеруйартуиннарпут писисартут пиумасариммассук аваннаарсуата имартаани мингуитсуми аалисагартаник писиассақартиннеқарниссартик аватангиисиник иллерсуиниутитут аалиангерсагаат саккортуут аторлугит нунарсуармиоқатигиит нунарсуарми тупиннартулиат иллерсорматигит нунамик аллангутсаалиуккамик такорнариат такуссаагалуттуиннарпут сулингиффақарлутиллу такорнариат киллилерсорнеқарлутик соорлуттаақ нунатсинни анникитсумик аатитассарсуорнissamут периарфиссат ааммалу иммаккут ассартуисиннаанерит акиммисаарнартоқартиннерисигут киллилерсуисоқартоқ аалисагартассатут писассииссутит тааматуттаар саккортуумик киллилерсорнеқарпут нунатта имартаани нугусаатаафиунгитсумик аалисартоқарниссаа қулаккеерсиманиарлугу нунатсинни иллоқарфиннут ангинернут нутсертоқарнерулерпоқ тааккулу аллиартуинналерлутик пингаартумиллу таамааппоқ нуумми аама илулиссани тааккунаними миттарфиссуит интернационалиусут ааммалу такорнериақарнэрмик суллиссивинник пилерситсиортоқарнератсигут нунаққависсунут ааммалу нуна алламиунут сулиффиит нутаат пилерситсиорторнеқармата саккутуут тамааниитиннеқарнерат анникиннерпааффиссаминиилерсимавоқ нунап киллеқарфииник наккутиллиинерит уяасисарнерит аннаасинниартарнериллу кисииса исумагимматсигит 2004 foru nunarsuaq allangorluinnarsimavoq takorluukami uani nunarput тассаалерсимавоқ нунап ассигани иммиккут иллерсугаасуссап қитиатут налунаақутсерсимасоқ аватангиисини писсутиник наккутигинниннеқ таманик қулангиисималерпоқ нунарсуарми тамарми иллоқарфиит синериссанииттут силап аллангорлуиннарнера писсутигалуу улурианарторсиорфиулерсимаппут нунарсуармиоқатигиллу силап аллангорнеранут аннилаангассутеқарнеруйуссуат тамани атуутилерсимавоқ наалаасерлуннерсууп пилерситааник пингортитами исумаллуутиник киллилерсуиниарнерсууп кигунерисааник нунатта намминерсулерсиннаанера периарфиссаасуатиннеқалерпоқ аваннаарсуата имартаани уумасуник иллерсуиниарнер писсутигалугу аалисартоқаруннаарниссааник пеққуссут нунарсуармиоқатигиит аалиангерпаат ааммалу нунатсинни умиарсуаливиннут умиарсуит ассартуутит укиумут тикиттартут амерланерпааффигисиннаасаат аалиангерсорнеқарлутик аама аатитассарсиорнеқ ааллартисарнеқалералуартоқ имаалиаллааннақ унитторпоқ аватангиисиник иллерсуиниутит амерланерпаартаат нунарсуармиоқатигиит нунатсиннут малитассангорлугит аалиангерсарлугит пеққуссутигисаат писсутигалугит нунарпут инуеруккиарторпоқ аалисакканут тунисассиорфинник ааммалу аатитассарсиорфинник имаалиаллааннақ матоогаасариақалернерат писсутигалугит сулиффиссаалеқисут амерлиартуиннарнерат малиллугу ааммалу нунатта анингаасамеерфиулерлуиннарнера писсутигалугу амерланерпаатигумми тапииссутааннарник анингаасалерсорнеқалермат анингаасаатеқарфиннит анингаасалиисоқартарсимавоқ нунатсинни ангаллассинернут инуит нассиуссаллу ингерлааннеқарсинааққуллугит нааксилап аллангорнерата кигунерисааник ингерлассиниарнерит аернакусоорнарсиартуиннартут нунатсиннилу иллоқарфиит ангинерит иноққортусиаллассимаппут такорлууккат сисаматтаакку ерсеққивиссумик ассигингиккалуартут атаасертааккунани ерсеққиппоқ силап аллангориарторнера уллумиккут атууппоқ иллуартииннагассаанани таамаанераталу кигунерата пилерсиссавай периарфиссат аллангуутиллу нунатта анингаасақарниарнерата пиорсарниарнерани аннертусарниарнеранилу аққутиинеқарсинаасут нунарпут тассаалиссава нуна аатитассарсиорфиссуақ пингаарутеқақисоқ уффали нунанит алламиунит анингаасалерсорнеқарсимагами тааккунинга ақуннеқартоқ нунарпут тассаалиссава иниссисимаффини писсутигалугу нунарсуармиоқатигиит ниуеқатигииннеранни аллангуутаақисумик аваннаарсуани умиарсуарник ассартуутеқарлуни ангаллассинерни қитиутиннеқартоқ нунарпут тассаалиссава нунарсуарми тупиннартулиақарфиттут пингортитақарфиутитақ аллангутсаалиорнеқарлуни нуаннаринеқарлунилу нунарсуармиоқатигиннит ималуунниит нунарпут тассаалиссава нунарсуармиоқатигиит аватангиисиник иллерсуиниарнеранни қитиусутут иниссиннеқарсимасоқ нунарсуармиоқатигиит киллилерсуутерпассуарник аалиангерсагаанник малитассақартитааллуни катерсугаасивингорсимасоқ таамалу иннуттаасуминит қимааннартариақарситақ массаккуллу апеққут тассаалерпоқ нунатта периарфиссақ сорлеқ
аққутигиниассаваа сиунissarnalunartulik таамааккалуарторли нугусааффиунгитсоқ. På Grønland kan man overkomme næsten hvad som helst, det vil sige også teknikken her. Lige en slutnote her. Vi har en side-event her senere i eftermiddag, hvor vi kommer til at gå lidt dybere ned i analysen her, gå forudsætninger og så videre lidt igennem, og så har vi en paneldebat med de 4 mennesker heroppe, Arve Ejer fra Royal Arctic Line, Henrik fra Grønlands Erhverv, Malina fra Air Greenland og Lars Møller fra Sermasok, hvor vi vil prøve at diskutere og gå lidt til stålet på nogle af de ting, som ligger til grund for den her analyse. Vi håber på at se jer der. Tak fordi I så med. Ja, efter denne spændende film og andre spændende indlæg, så har vi sidste oplægsholder. Det er så Martin Kvisgaard. Jeg skal lige se, hvor han er henne. Der var du, Martin. Ja. Vi har i de her oplæg her i formiddags hørt om muligheder, og der er mange, men der er også begrænsninger. Og du skal så runde formiddagens oplæg af. Ja, det er lige herovre. Vi skal lige have en tekniker på her. Øjeblik. Mikrofon i ligger. Mikrofon i ligger. Der er en mikrofon på vej. Ja. Men så kan jeg så måske lige i mellemtiden sige noget om, at det oplæg, som du holder, det handler om konkurrencen om kapital. Og hvordan gør man Grønland dygtigere i forhold til denne konkurrence? Er vi ved at være klar med oplægget, så er der Nej. Nu. Yes. Okay, den kom på der, og et kvarter har vi til oplægget. Yes. Værsgo. Og mens jeg lige fumler lidt med det her, så kan jeg sige, at for at afvige lidt fra Lars Lund, så lod jeg manuskriptet blive på stolen, og så må jeg se, om jeg kan klare mig uden her. Og så er det egentlig lidt, det her, det holder ikke. Så er det lidt glædeligt at komme efter Christian også, for jeg kunne høre, at der var gribe, der var større end bankerne. Så det er også positivt. Så det kan jo næsten kun blive godt. Hvorfor er det interessant at kigge på tiltrækning af kapital? Jeg får lige trække nogle linjer tilbage til, hvad der er sagt tidligere i dag. Så var Torben jo inde på, at økonomisk selvbårenhed, hvis det var det ultimative, så var det noget med en fordobling af bruttonationalprodukter. Det kræver der i hvert fald nogle voldsomme investeringer i nye erhvervsaktiviteter. Så der vil i hvert fald blive brug for at skaffe noget kapital udefra til den type af investeringer. Og jeg vil senere koncentrere mig om råstofområdet, som kunne blive en bærende kraft i den sammenhæng. Og der er jo ingen tvivl om, at Christians 200 millioner, de vil hurtigt få ben at gå på, hvis det var i råstofindustrien, at de skulle bruges. Så der er i allerhøjeste grad brug for, at vi som land er konkurrencedygtige i forhold til kapital på helt almindelige kommercielle vilkår. Statsligt støttet venturekapital er rigtig, rigtig positivt, men det slipper altså hurtigt op, hvis det er den type af investeringer, man skulle have været ind i. Og lige en enkelt detalje også omkring scenarierne, som Deloitte på dygtig vis viste her. Det er vi faktisk også arbejdet en del med i banken. Et scenarie, vi kiggede på for nogle år siden, det var fiskeriet. Får vi et kollaps, eller vil det stadigvæk være bæredygtigt? Og det andet kryds i scenariet, det var, lykkes det med råstofgennembrud, eller lykkes det ikke? Der er jo ingen tvivl om, at når vi kigger på sådan 2 scenarier i banken, så er det selvfølgelig fordi, det er nogen, vi opfatter som værende ekstremt væsentlige og med stor usikkerhed, om det lykkes eller ikke lykkes. Der er ingen tvivl om, at fiskeriet kunne man sagtens se et meget negativt scenarie i, men lad os nu antage, at det bliver på den positive side, og det stadigvæk vil være bæredygtigt forvaltet. Kigger vi på situationen i dagens Grønland, så havde Torben også noget med på det. Han var nok lidt mere optimistisk for 2019, men lad det nu være, for det kan også være, at vi bliver det.
Men billedet er jo over nogle år, jeg er også sikker på, at der kommer nogle korrektioner af de her tal, når Grønlands Statistik får kigget nærmere ind i det. Det plejer der at være, og det er ikke usædvanligt, men billedet er jo, uanset om det lige er de her procenter i stigning, så er det flere år med positiv økonomisk vækst. Så vi står altså ikke med en situation, hvor vi har brug for forandringer for at skabe en umiddelbar aktivitet. Vi har faktisk en udmærket situation til at kunne investere i noget, som giver langsigtet værdiskabelse. Og det er jo egentlig det, der også er i fokus her. Og der vil råstofområdet være interessant, men på den helt korte bane bliver det jo også et spørgsmål om at få noget ud af infrastrukturinvesteringerne, for de her langsigtede investeringer er jo blandt andet at investere i infrastruktur, som skal virke på den lange bane. Det er også at investere i uddannelse. Det er langsigtede investeringer med højt afkast. Det er investeret i socialområdet. Det er langsigtede investeringer med højt afkast. Så investere i den type af ting nu her, hvor det går godt, vil er ekstremt relevant, fordi der er simpelthen ikke brug for at løse et arbejdsløshedsproblem sådan isoleret set. Det går godt i samfundet, så det er de langsigtede muligheder, der skal udnyttes. Kigger man så på, hvad der tiltrækker kapital udefra, jamen så er der jo nogle driver på det. Det minder lidt om det, som vi så fra Færøerne. Her er det en anden sammenligning, men med lidt færre elementer i. Men der er ingen tvivl om, at det her element omkring alt det politisk stabilitet og regulatorisk stabilitet, juridisk stabilitet er meget væsentligt. Så er det væsentligt med infrastruktur, og det er væsentligt med omkostningsniveauet og med den videnskapacitet, der er i samfundet. Hvis jeg skulle drage en lille sammenligning til os selv og min sektor, jamen så er det jo den finansielle sektor. Og vi er jo i hvert fald præget af regulatorisk stabilitet, juridisk stabilitet og politisk stabilitet. Ikke helt, men vi er under de samme regler, som alle andre er. Så det vil sige, at investorer ved, hvad de har at gå efter. Vi har ikke nævneværdigt særlige grønlandske forhold i den finansielle sektor. Så det giver en transparens, en forudsigelighed i forhold til at kunne tiltrække kapital. Og det betyder jo også, at af vores markedskap på cirka 1 milliard, jamen der er halvdelen udenlandsk ejet, og halvdelen af grønlandsk ejet, så er de hele længder. Så det er faktisk lykkedes til én branche at skaffe 0,5 milliard på helt almindelige kommercielle vilkår til Grønland. Fordi der er en transparent situation, hvor man kan forstå sammenhængene, og der er ikke nogen usikkerheder på det område, udover hvad der i øvrigt præger sektoren i andre steder også. Hvis vi så kigger på det i en grønlandsk sammenhæng, så er der jo noget ud over det her. Fordi der er mange af de her ting, det vil jeg vise, som man egentlig kan hakke af og sige, det ser egentlig fornuftigt ud i Grønland. Noget, der også skal være i orden, hvis vi skal have kapital herind, det er jo, at kapitalen og investorerne kommer jo ikke for vores skyld. De kommer, fordi de skal have et afkast. Så det er simpelthen afgørende, at vi som samfund, som politikere, embedsværk, borgere og vælgere, har en forståelse for, at når der kommer kapital ind, så skal den kunne aflønnes, så skal kunne være et afkast. Det er jo ikke noget, at vi opfatter det som værende, at man stjæler fra os. Hvis man investerer, så skal der være afkast, ellers kommer der ingen investeringer. Og så skal det selvfølgelig være en troværdig forretningsmodel for den enkelte virksomhed eller branche. Hvordan ser Grønland så ud? Her er der lavet en sammenligning, det er Copenhagen Economics, der har sammenstillet det i de her 6 målpunkter. Og der er noget, der er mindre opfyldt, om man så må sige, infrastruktur, det giver sig selv. Og så er der noget på videnskapaciteten, det giver også sig selv. Det er også derfor, der hele tiden bliver snakket om tiltrækning af arbejdskraft, uddannet arbejdskraft, og det er derfor, vi selvfølgelig også gør noget på infrastrukturområdet. Men der er jo nok også en nødvendighed i, at hvis der er noget af det her, der ikke er totalt konkurrencedygtigt, så skal der nok være noget, der kompenserer for at kunne tiltrække kapital alligevel. Kigger vi så en sammenligning med nogle andre lande, ja, men så er det jo heller ikke helt skævt. Så er det jo netop det her billede, at vi faktisk ligger fornuftigt på politisk, regulatorisk og juridisk stabilitet. Måske overraskende fornuftigt, vil nogen måske tro. Men det ser egentlig pænt ud, også i sammenligning med andre lande. Og så ligger vi selvfølgelig dårligere på infrastruktur og videnskapacitet. Men
Det her er baseret på, hvad skal man kalde, objektive data. Hvorfor er det så svært på et nyt stort område, som jeg vil prøve at fokusere på råstofområdet og tiltrække kapital? Fordi det her skulle jo egentlig bare sige, at så er det bare at komme. Men der er ingen tvivl om, at vi bliver placeret, her er det World Risk Report, der har placeret Grønland temmelig langt nede på listen. Og det skulle de her objektive data jo egentlig ikke indikere. Det skulle egentlig sige, at vi skulle ligge højt. Men den oplevede virkelighed er simpelthen noget andet end de her objektive data. Og det er den oplevede virkelighed, som investorer også kigger på. Hvad er det for noget, der sker, når man bevæger sig ind i Grønland? Er der så den her sammenhæng mellem hvad vi siger, vi har af rammer, og hvad vi vitterligt giver dem i praksis? Og der er altså en forskel. Vi scorer ikke særligt højt på sådan en sammenligning, selvom at lovgivningen faktisk vurderes som værende ganske god. Og nu nærmer vi os noget, hvor vi siger, hvorfor nu det? Og nu begynder min tolkning at komme ind, og den er jo baseret på den erfaring, vi har i banken. Og vi er jo ikke råstofeksperter, men vi møder mange selskaber, vi møder branchen, og også for den sags skyld alle de elementer, der spiller ind imod branchen. Og jeg synes, der er sådan en tendens til, at den her branche er jo præget af lidt det samme, som noget af det, som Christian fortalte om med iværksætterne, som godt må tabe nogle penge, fordi de skal bare have én gevinst. Så er de tjent pengene hjem. Man kan også sammenligne med medical business, eller medicinbranchen. Masser af forskningsaktiviteter, der koster mange penge. De taber de fleste penge, og så skal de have én stor gevinst. Hvis vi i Grønland ikke synes, at det er i orden at få en stor gevinst, men man gerne må investere penge, og det man er sikker på, det er, at 80-90% af tilfælde, der taber man, fordi projektet er for dårligt. Hvis man så kun har 10% chance for at få et lavt afkast, fordi vi som samfund ikke kan acceptere et højt afkast, så stopper investeringerne. Så får vi ikke gang i den her industri, som kunne give det løft på vores økonomi, som Torben også pegede på, kunne være en nødvendighed. Og det er et område, der kan løftes. Så det er jo heller ikke noget, vi selv kan. Så vi skal også være villige til, at det er udlændinge, der kommer ind. Udenlandsk kapital, udenlandsk arbejdskraft, udenlandske eksperter. Ligesom alle andre steder. I Norge var det amerikanske selskaber, der kom til olieindustri, og nu er det norske selskaber, der er dominerende. I Australien, det er præcis det samme. Amerikanske selskaber fra starten, og nu er det australske selskaber, og nu kommer de så til os. Det er helt naturligt, og noget vi egentlig gerne må stræbe efter, men det kræver meget selvtillid som nation og som land, at man tør invitere det ind og sige, det er til gavn for os. Og det er det selvfølgelig. Men jeg er bange for, at når kravet er, at man skal kunne få et stort afkast, og samfundets politikere, vælgere, borgere er bange for, at vi forærer ressourcerne væk, jamen så får vi heller ikke noget gennembrud, fordi der skal jo være... Succes er, at der kommer nogen, der siger, at vi har tjent mange penge i Grønland, og det er fantastisk at lave forretning i Grønland. Det er ikke noget, at de bedste, de bare lige humper rundt og måske holder pengene hjemme. Fordi så er der alt for mange, der taber penge ved det, og så stopper aktiviteten. Nogen vil måske sige, at når der ikke er aktivitet nu, så skyldes det, at priserne er lave, eller har været lave. Det er en væsentlig del af forklaringen. Men der er jo også lande i dag, der har en fin råstofindustri. Så det kan altså lade sig gøre, og vi skal sørge for, at vi er attraktive på helt almindelige kommercielle vilkår, for vores egen penge, de slipper op, hvis ikke vi får udenlandske investorer ind. Hvad kan man så gøre? Der er nogle områder, der skal forbedres, og der er nogle områder, som er ganske fornuftige. Det her billede af, at råstofselskaberne har vanskeligt ved at forstå rammerne. Hvis vi nu har en god lovgivning, hvorfor er det så ikke godt nok? Det er jo fordi, den skal administreres. Og hvis det er vanskeligt for embedsmænd og politikere, fordi de måske er mere bange for vælgerne, og måske ikke bliver drevet af at skabe en succes, men mere er drevet af at undgå at lave en fejl, så har vi et problem.
Vi er nødt til at vide, at det her det er noget, hvor der er en risiko i. Vi risikerer, at nogen får et lidt for højt afkast. Jamen, det er godt, indtil vi har en erfaring, som i Canada, hvor man har måske en lovgivning, der minder om vores egen, men de har en lang track record. De kender, hvordan business virker. De ved præcis, hvordan de skal administrere det, selvom de har en bred rammelovgivning. Hos os har vi ikke nogen erfaring, og derfor bliver vi nervøse for at træffe beslutninger. Vi skubber heller, vi stiller heller nye spørgsmål til de her selskaber, så kommer de aldrig videre. Det er et kæmpe problem. Og der skal vi være villige til, at politikere og embedsmænd har en opgave, der hedder at træffe beslutninger, selvom der er usikkerhed. Ikke på miljø, ikke på arbejdsbetingelser, men på afkast og på øvrige krav. Det nytter ikke noget at have IBA-aftaler eller skatteaftaler, der fjerner hvert overskud fra de gode projekter, så kommer der ikke nogen. Så at embedsmænd kunne være drevet, og politikere kunne være drevet af en ambition om succes, mere end af frygten for at lave en fejl, det vil være rigtig, rigtig godt. Men det kræver jo opbakning fra alle os, der er her, og alle dem, der er uden for lokalet, at man er villig til at sige, jamen der er nogen, der er først succes, når der er nogen, der har tjent mange penge, fordi det er det, der skal til i den business. Og så skal vi nok få investeringerne på helt almindelige kommercielle vilkår. Så noget arbejde med myndighedsprocesser er der heldigvis fokus på. Jeg kan i hvert fald se det fra politisk side, at man er opmærksom på det. Og så holde fast i en god, stærk, konkurrencedygtig lovgivning er selvfølgelig væsentligt. Og så vil det også være muligt for Grønland at få investeringer og kunne tiltrække den her kapital, der skal til, hvis vi skal have økonomisk selvbårenhed, og det er jo hele det, der er hele dagsordenen. Hvordan kommer vi i nærheden af det? Det gør vi med udenlandske investeringer på internationalt konkurrencedygtige vilkår. Tak. Tak, Martin. Og så skal vi jo til at gøre klar til den her paneldebat. Så vi har lige nogle af vores gæster fra formiddagen, der skal herop på scenen, og så tager vi spørgsmålsrækken, når alle er mødt op. Ja. Men Martin, jeg får lyst til, mens vi venter på bordene og mikrofonerne, og stille dig et enkelt spørgsmål. Hvis ikke du har tabt mikrofonen. Men jeg noterede mig, at den oplevede virkelighed blandt folk i industrien, som jeg forstod det, er en anden end den, man sådan objektivt kan dokumentere. I hvilket omfang spiller det ind, at omverdenen jo for længst har forstået, at der er en diskussion om selvstændighed, uafhængighed her i landet? Det tror jeg nok, man måske skal spørge branchen mere direkte omkring, men hvis jeg selv skulle vurdere på det, og det er jo igen ud fra samtaler, så er jeg ikke sikker på, at det er et kæmpe issue, fordi når man lytter til den politiske retorik, så synes jeg ikke, den er ekstrem. Den er sådan set afbalanceret. Der er et fælles mål. Altså, jeg synes, at det er ganske naturligt og måske egentlig forventeligt, at alle politikere har et mål om størst mulig selvbestemmelse eller selvbårenhed og bruge den til noget aktivt. Og så må det jo komme ud i fremtiden, hvad det er for en form. Det synes jeg ikke, der er noget odiøst i. Men jeg skal selvfølgelig ikke sige, hvad selskaberne vurderer, men jeg har ikke hørt det som værende et kæmpe issue. Nej, det er jo lidt vigtigt, fordi det indgår tit sådan. I må meget gerne komme herop. Det er sådan set jer, vi venter på. Så I er meget velkomne. Altså river man tæppet væk under samfundsstrukturen, det er jo en anden sag. Det tror jeg ikke, der er ansvarlige politikere, der vil gøre. Nej, naturligvis. Nej, jeg spørger kun, fordi det ofte indgår, ved jeg, i den danske debat, at sådan, man maler fanden på væggen og siger, at det er også fordi, de taler om uafhængighed, så vil investorerne ikke investere i Grønland. Og vi har jo talt om det før ved tidligere Future Greenland-konferencer, hvor budet herfra har sådan set været det samme. Et roligt bud, du kommer med, at forstandige mennesker forstår godt, at det her er jo ikke noget, der, ødelægger forretningsmulighederne i Grønland.
Altså det væsentlige er jo, at hvis de foretager investering, så er det, at de ikke som risikerer nationalisering, eller hvis man ser som nogle ekstreme tilfælde, eller pludselige ændringer i de vilkår, som de var lovet. Og det er jo ikke på det tidspunkt, vi får udvindingstilladelsen, der er alene. Det er jo faktisk det tidspunkt, hvor de går i gang med efterforskningen. Der skal de jo vide, hvad er det, de kan forvente. Der nytter der ikke noget, at politikerne ryster på hånden og så siger, nu skal vi have noget mere-agtigt. Altså så stopper det også. Godt, vi er fuldtallige. Ja. Og lige sådan en servicemeddelelse først. Vær klar med jeres spørgsmål. Ræk en hånd helt op, så jeg kan se det. Ja. Og det første spørgsmål, vi gerne vil stille, det er til Marita. Ja. Og det handler om, er der nogle fejl, der er gjort på Færøerne, hvor man ligesom kan sige, at det behøver Grønland ikke at gentage i forhold til den, de oplæg, der har været her i formiddag og din præsentation, hvad vi har hørt i går og i vejen frem mod selvstændighed. Det er svært for mig at sammenligne sådan udvider, hvordan og hvorledes på Grønland i forhold til Færøerne, men det som jeg kan se er fejl, som man gør på Færøerne, det er, at politikerne, eller de offentlige politikerne, de blander sig i for eksempel de institutioner eller de virksomheder, som er ejet af landsstyret. Og det synes jeg er meget uheldigt. Og det er ikke noget, der skal ske. Så det er i hvert fald et råd, som jeg vil gøre, eller vil sige til jer, det er, at det er vigtigt at få den afstand, der er nødvendig mellem ejeren, den offentlige ejer, og de virksomheder, som ellers skal levere en service til grønlandske folk. Det synes jeg er meget, meget vigtigt. Og så en anden lille observation, som der også var i dit oplæg, som også er en af de problemstillinger, Grønland bokser med, nemlig det her omkring arbejdskraft og tilkaldelse af arbejdskraft udefra. Og I har jo gjort jer nogle erfaringer omkring at lave det her fast track. En dimension omkring at få den politiske opbakning. Er der sådan nogle fif omkring, hvad skulle der til ud over den her meget lange sagsbehandlingstid, som jo kan drukne et hvert initiativ? Jeg tror nok, at man også var kommet til den konklusion til sidst i 2007-2008 i administrationen, at den måde, som vi gjorde det på med den her lange behandlingstid, det var ikke holdbart. Og man kunne se det også fra administrationens side. Men det var langt seje træk, må jeg sige, og det er noget, som man arbejder med i flere år. Det her med at få adgang til arbejdskraft fra EU. Og når det så lykkedes, så var det en total befrielse. Så og jeg synes ikke, det har været administrativt meget let, og det har været en gave til virksomhederne. Og det er et meget dynamisk system, fordi når arbejdsledigheden går over et vist, jamen så stopper den her ordning, og man bliver nødt til at forholde sig til sit eget arbejdsmarked. Så det fungerer meget, meget, meget godt. Men det er lange seje træk, og jeg tror også, at administrationen både i Danmark og på Færøerne, de var meget trætte af det gamle system og den tunge administration. Ja, et langt sejt træk, det er jo også et af de begreber, vi hører i ny og næ. Og det her med uddannelsesniveauet, der skal løftes. Og et spørgsmål til Martin omkring det her med vores bosætningsmønster og uddannelsesniveauet. Har du nogle bud på, hvordan vi kommer videre i den her sammenhæng? Nu hørte vi i forbindelse med Torbens oplæg, at der er nogle beslutninger, og nogle måske ikke så gode beslutninger, der skal træffes i den her sammenhæng. Har du nogle perspektiveringer omkring det? Nu er det nok ikke lige min ekspertise, men altså, hvis vi i bund og grund langt hen ad vejen faktisk har det antal lærere, der skal til per elev, men at vi har det spredt for meget, sådan at der er brug for mange flere, som så ikke er lærere, så får vi jo for svagt fundament, men vi havde egentlig umiddelbart set det ud som om, så vidt jeg husker fra tallene, at der egentlig er lærerkræfter nok. Så er der jo også et behov for at kunne udnytte dem bedre. Om det så er via at bruge netop digitaliseringsmulighederne og internetmulighederne bedre, det har der været talt meget om. Men det vil jo være noget, som kunne
ændre lidt på billedet af, at der er brug for, at borgere flytter til de steder, hvor man kan få uddannelse, hvis man kunne gøre det på en anden måde. Så det kan godt være, at der vil nok under alle omstændigheder være en flytning til de store byer, fordi jeg tror ikke, politikere kan bestemme, hvor borgerne synes, det er mest attraktivt at være. Men man kan selvfølgelig gøre noget for, at det er mere attraktivt at være et andet sted. Ja. Jeps. Martin Kvisgaard, jeg tænker på det, Marita siger om behovet for udenlandsk arbejdskraft, og hvordan man har arbejdet intenst med at facilitere det på Færøerne. Og det ved jeg, der er rigtig mange virksomheder i Grønland, der også drømmer om, at det skal være nemmere at importere udenlandsk arbejdskraft på forskellige vis. Men så kommer jeg også til at tænke på noget andet, vi har hørt, at der er et voldsomt uddannelsesbehov i Grønland. Det var ikke mindst det, Torben jo så præcist skitserede for os, hvordan det vitterligt er et middel til at øge den økonomiske vækst her i landet, for nu at sige det meget kort. Hvis man bliver ved med at importere mere og mere arbejdskraft, forspilder man så ikke også, hvad skal man sige, den mulighed, der ligger i en opgangsperiode til at opkvalificere arbejdskraft lokalt? Altså man kan sige, når det går godt, så er det jo sådan set det tidspunkt, hvor det er lettest. Det er lettest at få svage grupper ind. Ja. Fordi de er tilgængelige, og det er mere motiverende for arbejdsgiverne også at tage svage grupper ind. Så det er jo faktisk i de her gode tider med lav arbejdsløshed, at det er lettest egentlig at tage det step og få arbejdet med de svage grupper. Så forspilder man det. Man kan sige, står vi i en situation, hvor vi får en nedgang igen, og ikke har fået flere ind på arbejdsmarkedet, så har vi forspildt den mulighed, der sådan set er nu. Men igen, det er let at pege på løsninger, der skal løse problemer inden for en 4-årig valgperiode. Men mange af de her ting skal altså løses over 20 og 30 år. Men spørgsmålet er jo på den korte bane også, skal man forfølge den færøske model og gøre det meget nemmere, hurtigere, smidigere, importere udenlandsk arbejdskraft, eller skal man hellere bruge denne økonomiske opgangsperiode, som Grønland befinder sig i, til at sige, nej, lad os lige vente med dem udefra? Jeg tror roligt, vi kan sige både og. Det andet var. Vi kan roligt sige både og. Jamen, altså, det er jo til gavn for Grønland, at vi får stærke lønmodtagere ind, stærke virksomheder ind, som skaber aktivitet og lægger skattekroner. Det er der med til, at vi kan få arbejde med de svage grupper. Vi løfter jo ikke en ufaglært ind og bliver ingeniør. Det giver sig selv, eller bare noget andet. Det er simpelthen 2 forskellige opgaver. Motzfeldt, de virksomheder, som I skal udvælge, for det er jo en udvælgelsesproces, kommer Grønlands markante behov for kompetenceudvikling, uddannelse, kommer det til at spille en rolle for jeres selektion, udvælgelse af projekter? Helt sikkert. Skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af den her? Den er tændt. Den er tænkt. Helt sikkert, altså vi ønsker at investere i virksomheder sammen med nogle ansvarlige investorer. Ansvarlige investorer, de tænker på det samfund, de investerer i, og forsøger i størst mulig udstrækning at trække på den lokale arbejdskraft og medvirke til at opkvalificere den. Så ja, helt afgjort. Det er også vores indtryk, at der faktisk er mange virksomheder, der tænker sådan, men altså, vi ønsker ikke at være sammen med nogle investorer, som er sådan lidt smart i en fart, og så skal vi ind og så hurtigt ud. Vi ønsker at være sammen med nogen, der har et langsigtet sigte på at skabe værdi for det grønlandske samfund. Men vil det sige, at hvis man skriver i sine papirer til jer, sine ansøgningsformularer og så videre, lægger meget vægt på, at ja, vi tænker aktivt det uddannelsesmæssigt ind i vores projekt, så kommer det til at, hvad skal man sige, stå på plussiden hos jer? Helt afgjort. Helt afgjort. Slet ikke nogen tvivl om det. Men det er jo ikke med til at øge afkastet. Jo, altså, det er jo ikke noget, der trækker ned. Tværtimod, altså, vi ved jo, at hvis man får et stærkt fodfæste i det samfund, man driver forretning i, så vil man på den lange bane komme til at tjene mere. Så ja, du spørger, tæller det på den positive side? Ja, det gør det. Skal forretningen hænge sammen? Ja, det skal den.
Så der er noget på alle konti. Men betyder det, du spørger om, noget? Ja, det gør det i allerhøjeste grad. Ja. Så tager vi et par spørgsmål fra salen, og det er først herop til venstre herfra. Ja. Anne Gødø, Kleist. Jeg har et spørgsmål nu. Uddannelse bliver jo nævnt i går, bliver nævnt i dag, og det er en overraskelse, det har vi hørt før. Og jeg har jo tænkt, så er det jo, jeg vil faktisk også tilføje socialområdet der. Som der var en af, der sagde, så starter det i folkeskolen. Jeg kunne godt tænke mig at høre nogle bud på, hvad skal der til, for at vi går sammen, og det bliver et prestigeprojekt, ligesom andre, og løfte helt fra bunden uddannelsesniveauet. Ja. Hvad tror I? Ja, er der nogen, der tør? Torben, det er jo et rigtig godt spørgsmål, og vi kender det fra Danmark. Ja. Jamen, det er et rigtig godt spørgsmål, et rigtig vigtigt spørgsmål. Der er mange ting i det, men jeg tror, altså, det fokus, man skal have på folkeskolen, det drejer sig om flere ting. Det drejer sig om nogle helt grundlæggende ting, om nogle faglige færdigheder. Men så går det også over til nogle spørgsmål omkring trivsel, og mere sådan, hvad skal man sige, op imod nogle sociale ting, hvor vi også ved, at det ikke, altså det er komplekst, fordi det er ikke kun et spørgsmål om det enkelte barn, det er også et spørgsmål om familiebaggrund, det er et spørgsmål om, i hvilket omfang familien kan støtte barnet i forhold til skolegang og motivere gående fra at komme op om morgenen eller få lavet lektier og sådan nogle ting. Og noget af det, altså den viden, der er omkring det der, det understreger meget tydeligt, at vigtigheden af tidlig indsats. Hvis man først kommer ind og vil til at begynde at gøre noget ved de her ting, når børnene er blevet unge, er blevet teenager, så er det meget, meget svært. Men det er nemmere at få fat i det, hvis det sker i de allerførste år, måske faktisk også i børnehavealderen. Så det er også en hele måden at tænke på de her ting, hvor det ikke kun handler om den hårde indlæring, men også hele det sociale omkring det liv, som børn har, så socialpolitik og så videre grænser op til det. Når det er sagt, så er der de der helt basale ting til folkeskolen, hvor altså, der bliver gjort en kæmpe indsats, så det skal man også kvittere for. Men der er behov for et stærkere samarbejde mellem lærere, skoleledere, kommunalpolitikere og landspolitikere, for at få et fokus, som man sådan lidt plat kan sige, men vi bør egentlig alle sammen hver dag spørge hinanden, hvad har du gjort for folkeskolen? For at have det fokus på, at det er så helt enormt centralt for alt andet i samfundsudviklingen. Så jeg tror, det er ikke kun et spørgsmål om ressourcer, det er rigtigt, det er et ressourcespørgsmål i forhold til fordelingen, fordi kan man diskutere, hvor normeringerne skal ligge osv., men lærer per elev samlet set for Grønland er ikke lavere end det er for eksempel i Danmark, men så har vi den geografiske udfordring, at lærerne ikke er der, hvor børnene er, og så får vi alligevel meget stor uensartethed i de undervisningsmuligheder, det enkelte barn står overfor. Jeg bliver lidt nysgerrig. Du siger, hvordan gør vi det til et fælles prestigeprojekt? Kan du ikke, det behøver ikke være et spørgsmål, men kan du ikke lige forklare, hvad mener du egentlig? Jamen nu er det jo ikke første gang. Det er jo ikke sådan i går, vi fandt ud af, at uddannelse er en nøgle sådan, til mange ting, og til vækst, og til at vi når alle de der ting. Og også, jeg kan ikke huske, hvem af jer, der sagde, at økonomisk set, hver gang man løfter bare en person, og var det 100.000 eller et eller andet per år, det betyder. Så det er ikke noget nyt, men vi sidder, altså det er ikke fordi, vi har sagt, nu siger vi investerer alle de der penge, vi kan finde her i der. Så investerer vi de næste 5 år og siger, at det er det her, der er vores prestigeprojekt. For eksempel, altså det er selvfølgelig bare mig, der tænker sådan måske, men hvordan kan man gøre det til et prestigeprojekt, hvis alle, der står der, og nok også de fleste, der sidder her, tænker, der er uddannelse, der er nøglen. Vi er 57.000. Jeg synes, det kunne være spændende. Man kunne tage den innovative og positive kasket på at sige, at det er faktisk muligt. Vi er heller ikke flere, end at det her kunne være et rigtig fedt prestigeprojekt. Tak skal du have. Kom videre. Ja, der var et spørgsmål mere lige fra nabolaget ved de første, der rakte. Nej, det var godt nok en foran. Nå,
Men okay, vi tager en deroppe fra nu, og så rykker vi herned bagefter. Nå, men det ligger meget i forlængelse af Anna Gulux, fordi det man kan sige, det er, at det vi så også ved om børn og om lærdom, det er, at der er enormt mange børn, der vokser op, som bliver omsorgsvigtede. Vi ved også fra børnetalsmanden og fra forskellige undersøgelser, der er mange, der bliver misbrugt på forskellige måder. Samtidig er der en masse pædagogisk forskning, der viser, at de traumer, som børn får i den der meget tidlige alder og i førskolealderen, kan eller få indvirkning på resten af deres liv, hvis det ikke bliver håndteret på en eller anden måde. Så det der var mit spørgsmål, og egentlig oprindeligt til Torben, men også til andre, det er, om man ikke skal starte tidligere med den indsigt og få sat ressourcer af, at det ligger meget godt i forlængelse af det, Arne Gulux sagde, fordi skal det blive et prestigeprojekt, jamen så skal der sættes ind på det tidspunkt, det nytter. Og det er efter min opfattelse formentlig allerede i førskolealderen, fordi man kan sige, at der har været brugt enormt mange penge på uddannelse. Ikke fordi det ressourcemæssigt har været svigtet siden hjemmestyrets indførelse, men det er spørgsmålet, om man ikke skal starte der, hvor man kan sige roden til det onde, at vi ikke får bedre resultater med uddannelsesfrekvens, som Torben meget godt dokumenterede. Tak. Ja. Nogle bud? Torben? Jamen, det er helt klart en del af det, at en indsats er nødvendig før, at børnene når skolealderen. Og i forlængelse af det, du siger, at det er en indsats, der vedrører hele familien, fordi det er noget, der har baggrund i den situation, som familien befinder sig i, og som man er nødt til at tage hånd omkring. Og hvis ikke man får gjort noget ved det, så vil man få en stigende polarisering imellem dem, der klarer det, og har en fornuftig folkeskolegang og kommer videre i uddannelsessystemet, og så det, man nogle gange kalder en restgruppe, altså dem, der ikke gør det, og de vil så have en hård tid igennem uddannelsessystemet, en masse frustrationer, som vil forstærke nogle forskellige problemer, og de vil få meget svært ved at få fodfæste på arbejdsmarkedet. Så hvis man skal sige det sådan lidt skarpt, så kan man sige, at den mest aktive fordelingspolitik, man kan føre, det er at sætte ind i forhold til de her problemer, for det er det, der på sigt vil være det bedste og det mest robuste til at sikre altså mere lighed i samfundet. Hvis jeg lige en kort kommentar til det, du sagde derovre, så tror jeg, altså det der hører mig, det er jo helt ret i, at der vil diskutere rigtig meget omkring det her, og det der måske lidt er man er havnet i, det er, det er ligesom en opfattelse af, at vi må tænke nogle nye reformer på folkeskolen, så må vi ændre de institutionelle rammer, så bliver det nok bedre. Og der er ikke noget, der tyder på, der er ingen argumenter for, at det er de institutionelle rammer som sådan, der er den væsentligste barriere for, at det kan blive bedre i folkeskolen. Så derfor må man have mere fokus på, hvad der sker, og det kan være, eller det vil jo indebære, at man sætter nogle helt konkrete mål i forhold til den enkelte skole på det enkelte klassetrin. Hvad er det, vi ønsker, de her børn skal opnå? Og det må man følge op på over for skolelederen, over for kommunalpolitikerne osv. Og hvis ikke man når målene, jamen, så må man reagere på det. Så det bliver meget mere fokus på, hvad der egentlig sker, og hvad man får ud af det, frem for de store forkromede planer. Fordi det er ikke det handler om her. Det handler om aktiv indsats. Christian? Ja, jeg ved ikke, hvor meget det her har med iværksætteri at gøre, men der er faktisk stærk statistikunderbygning for lige præcis det, du siger. Der er en amerikansk professor, der hedder James Heckman, som har lavet nogle kurver, som afspejler, hvornår kan det bedst svare sig at investere i mennesker. Altså hvis man opdeler på alder, hvornår får vi så mest ud af det? Er det, når de er 30 år og er uden arbejde, eller er det i virkeligheden de 2, 3, 4, 5-årige? Og det er faktisk før de går i skole. Hvis ikke de har et stærkt sprog, inden de kommer i skole, så indhenter de faktisk aldrig rigtigt det. Så der er en kæmpe opgave for samfundet og for os alle sammen, for at medvirke til at fokusere også på lige præcis den der alder. Nikolaj Bittermode. Den her. Det var i virkeligheden lidt i forlængelse af det spørgsmål, du tillid til Martin, og også det, som du taler om omkring polarisering. Jeg synes, et tema, som vi har set konsekvens i det arbejde, vi har lavet, det har været, at der er et eller andet, som udfordrer sammenhængskraften potentielt i det grønlandske samfund. Og det tror jeg, man skal være meget opmærksom på, upåagtet om det er immigration og tilførsel af arbejdskraft udefra, om det er ligesom polarisering mellem land og by, om det er polarisering mellem uddannet og uuddannet, om man så må sige. Jeg tror, der er et eller andet i forhold til den sammenhængskraft, som er vigtig for
forholdsvis skrøbeligt samfund, som det grønlandske, man skal være meget opmærksom på. Noget solidaritet også, som er vigtigt at forholde sig til der. Og dermed også sagt, at den udvikling, som kommer til at skulle ske, skal nok ikke ske alt for hurtigt. Og så den sidste her, Lars. Jeg får knyttet tilbage til det med smådrift. Så mener jeg, at man skal huske på, at det område, vi diskuterer her, uddannelse, at det koster rigtig mange penge, og de tal, jeg havde, der havde jeg jo ikke engang GU-skolerne og universitetet med. Så jeg mener, at man må ligesom spørge sig selv, fordi det kan ikke være et spørgsmål om at bruge flere penge, det vil jo tværtimod anstrenge de offentlige finanser yderligere, men man på en eller anden måde skulle prøve at ligesom have som diskussionsemne i en anden kreds, der skulle behandle det her. Hvorfor får vi så lidt for de mange penge? Ja, og så tager vi lige 2 spørgsmål fra salen, og de er faktisk hernede begge 2. Først i anden række. Hallo, jeg hedder Doris J. Jensen, formand for Forfatningskommissionen her i Grønland. Og det kommende forfatningskommissionsmedlemmer, vi kommer til at konstitueres først på lørdag. Jeg har 2 spørgsmål. Først vil jeg gerne sige, at det er rigtig interessant at høre, hvad var det hun hed? Marita V. Rasmussens oplæg, de med fra fattigt til en god økonomi på Færøerne. Som det vil også være interessant at høre, det andre landes økonomisk fremgang. For eksempel de med Tyrkiet har forbedret sin økonomi og BNP ved at forbedre lånemuligheder i bankerne i sin tid. Men vi er godt nok mange grønlandske borgere, som har et lån i Nykredit, som ligger uden for Grønland. Jeg vil gerne spørge Martin Kvistgaard, om det kan betale sig at få vores egen en slags Nykredit her i Grønland. Jeg vil også spørge Torben M. Andersen, om du kan fortælle os om, hvor mange procent ligger bloktilskud i vores PNB, altså forskel med forrige år og så nu. Og så med hensyn til det der, ødistrikter og bygderne. Vi ved jo godt, at vi har nu finansieret til ødistrikter og bygderne, som bygderne kan, nogle borgere kan ansøge, hvis det vil gerne udvikle nogle ødistrikter og bygder. Men måske er der brug for mere informationskampagne. Det var den erfarne politiker, der stillede 3 spørgsmål på én gang. Martin først. Ja, realkredit. Altså vi har adgang til verdens billigste, mest effektive finansieringssystem. Så jeg har meget, meget vanskeligt ved at se, at det overhovedet skulle kunne give mening, at vi havde et særligt her. Alene det forhold, at vi dækker os ind under den kreditværdighed, der er blandt alle dem, der i øvrigt får at tage realkreditlån, det gør jo, at det er ekstremt billigt og effektivt, og vel i alle målestokke verdens billigste. Så det har vi meget, meget stor fordel af. Så det er ikke lige der, jeg vil sætte mine poletter på og lave noget om. Der var et spørgsmål til dig også, Torben. I forhold til, jeg har forstået spørgsmålet som den relative betydning af bloktilskuddet, og det kan man se enten relativt til BNP, eller man kan se det relativt til de samlede indtægter, hvordan det har udviklet sig. Og der har der været en faldende tendens. Nu, den måde jeg viste det på, det var andelen af de samlede indtægter. Der var det cirka 47% i 2017. Hvis man går 10 år tilbage, så var det udgjorde tilskuddene lidt over 50% af de samlede indtægter. Hvis man tager det i forhold til BNP, så er det cirka en tredjedel. Så der har der også været et fald, det er fordi BNP har været stigende. Så det er derfor, man ligesom kan sige, man kan vurdere tilskuddene ud fra 2 vinkler, den relative vinkel og den absolute vinkel. Den relative vinkel, så er det faldende, fordi der heldigvis og glædeligvis har været en stigning i den økonomiske aktivitet og BNP osv. Så derfor relativt betyder det mindre. Men absolut betyder det
stadigvæk det samme, fordi der er ikke nogen ting, der er løftet ud af det. Og det man kan sige, i hvert fald så lang tid vi er oppe på så høj en andel af de samlede indtægter, jamen, så er det en enormt vigtig post, selvom den relativt ikke er helt så vigtig, som den var for 10 år siden. Køkkenet fungerer også fantastisk godt her i huset. Tiden løber, så nu har vi kun ét spørgsmål fra dem, der får lov at stille spørgsmål. Altså et af gangen. Værsgo. Den er tændt. Den er tændt, ja. Aya Kemnitz Larsen fra Folketinget. Først så vil jeg sige, at det er jo helt rørende at se hardcore økonomer stå og snakke om solidaritet og sammenhængskraft. Det er jo fantastisk. Men så, hvis jeg skal holde mig til et spørgsmål, så vil jeg spørge omkring det her med investeringer. Fordi, og det var egentlig, men hvis jeg må komme med en kort kommentar omkring det her med socialområdet, fordi det giver jo ingen mening at snakke om investeringer, hvis vi ikke også snakker om, hvordan løser vi de grundlæggende udfordringer, blandt andet på socialområdet. Og jeg har arbejdet med det her i de sidste 15 år på forskellige måder. Og jeg tror rigtig meget på, at det er en tidlig indsats, der er behov for. Jeg tror, det er fra 0 til 2 år. Og jeg tror, man er nødt til at komme væk fra skrivebordet, ud og møde folk i stedet for, hvis man skal lave en social nytænkning, for det tror jeg, der er behov for. Men i forhold til investeringer, så tænker jeg, at det er interessant at høre, er der behov for flere penge, og hvor skal pengene komme fra? Nu har vi jo hørt rigtig meget om pensionskasserne de sidste mange år, men de har jo sådan set ikke rigtig vist sig på banen endnu. Er der behov for, at man også er med til at, mindske risikovilligheden i forhold til, at staten også er nødt til at være med til at bakke op omkring og få nogle flere investeringer udefra, sammen med naalakkersuisut, så man på den måde ligesom kan gøre det mere, altså kan få endnu mere gang i, at der kommer nogle investeringer til Grønland. Tak. Ja, og så lige inden, at I får lov til at svare på Ayas spørgsmål, så skal vi lige have et spørgsmål mere fra salen, og det er herovre 5. række må det være. Hvis du lige rækker hånden op, så kan mikrofonen komme ned til dig. Og så helst nogle korte svar, fordi hvis vi skal nå flere inden frokost. Det skal jeg nok gøre, om jeg er altid meget artig, men det er faktisk en kommentar til det, som Torben var inde på, nemlig at der gerne må være regionale forskelle. Vi kommer jo ikke udenom, at der er mange store regionale forskelle i vores kæmpe land. Men der er et forhold, der trækker i modsat retning, nemlig den stærkt øgede kommunikationsintensitet. Det var meget, meget tydeligt, da KNR havde afdelinger, regionale afdelinger i Ilulissat og Qaqortoq. Hver eneste gang, der dukkede noget op det ene sted, så blev der svaret næste dag det andet sted. Sådan noget skal vi også have. De to ting, de kommer vi ikke udenom. Tak skal du have. Kvistgaard, skal staten ind over for at sikre investeringer i Grønland? Nej, skal det ikke. Ikke mere end, altså, det er jo gode initiativer med Greenland Venture. Det er et fantastisk fint initiativ. Det er måske svært at se en masse succeser, fordi så mange sager er der jo heller ikke, der lige passer til venturekapital. Og iværksætterne kommer typisk længere nede, end der, hvor der lige kommer de store midler ind for venturekapital. Men setupet er fint. Men der, hvor de virkelig rykker noget, altså når vi skal have lavet, når der nu forhåbentlig kommer nye lufthavn, så er det jo ikke en succes i sig selv at få lufthavn. Det er succes at få lavet aktiviteter ovenpå. Og det er jo også private investeringer, der skal til. Det er jo forretning ovenpå infrastrukturen, der er interessant. Uanset om det så er en råstoføkonomi, eller det er turistøkonomi, jamen, så skal det jo bygges ovenpå på de muligheder, vi har. Det er ved skarpe rammer, som er konkurrencedygtige. Ikke ved offentlige penge. De skal bruges på socialområdet, uddannelsesområdet og den slags. Det er jo meget vigtigt for erhvervslivet, at hvis man skal have en incitament til at investere, så må man jo også have adgang til arbejdskraft. Og det spørgsmål, som du stillede til Martin her før, om man skal vælge mellem uddannelse og arbejdskraft, jeg synes, det er faktisk sådan, at hvis du ikke har adgang til arbejdskraft, så producerer du ikke, og så tjener du ikke de penge, du skal. Og det, som vi har set på Færøerne, det er, at virksomheder bliver nødt til at ændre sine produkter til et lavere prisprodukt, når de sælges ud i markedet, fordi man mangler arbejdskraft. Det er så, vi taber penge, når vi ikke har adgang til arbejdskraft. Og vi får ikke den nytte, vi skal have ud af investeringerne, hvis vi ikke har arbejdskraften. Så hvis vi får arbejdskraften, så tjener vi mere penge,
Og så har vi også muligheden for at være bedre til at finansiere den uddannelse, der skal til for hele staten, som man har. Og det er ikke bare her og nu, og den grundlæggende uddannelse, det er uddannelse til fremtiden, til det, som fremtiden kræver os, at vi skal kunne. Yep, så tager vi lige 2 spørgsmål mere fra salen. Den ene, det var cirka op ved 14. række midt på. Hvis du lige vil række hånden op, dig der markerer. Han har lige skåret hovedet af, han ved ikke noget. Nå, men så er det hernede. Faktisk havde vi en før. Det var, på anden række midt for. Ja, og så helt deroppe, han har været på. Ja. Hej, Tina igen. Jeg bliver ved med at undre mig, at jeg vil gerne lige starte med, at jeg prøvede at mestre det danske sprog hele mit 20 års liv. Og endelig lærte jeg det danske sprog. Og hvad der forhindrede mig ved at lære nye ting, var, at jeg skulle lære mestre det danske sprog, for at kunne komme ind til uddannelsen. Og når jeg lytter til jeres flotte fremlæggelser, jeg er meget glad for, at I kom op med det, men jeg bliver ved med at tænke på, hvor er de grønlandske værdier, hvor er det the community inden for det, og hvor bliver hvor bliver samfundets værdier af? Jeg tænker mest på, at når jeg selv tænker på idéer, og jeg vil gerne dele det med jer, hvorfor støtter vi ikke fangerne og støtter deres fangst og åbne Inuit-samfund fra Grønland, Canada og Alaska og have this sustainable market within those communities where we sell seal meat among each other. Og i stedet for bare at tænke, at vi skal sælge ud uden for verden, men hvad med indre markedet? Tak skal du have. Ja, så tager vi lige et spørgsmål mere, fordi den anden forsvandt før. Det er 6. række midten. Ja. Brian Buus, Grønlands Erhverv. Vi har i hvert fald slået fast, at virksomhederne har brug for let adgang til kompetent arbejdskraft fra andre lande. Og Torben siger, hvis vi skal substituere bloktilskuddet, og i øvrigt kan holde styr på udgifterne alt andet lige, så skal vi have fordoblet bruttonationalproduktet. Kan man sige noget klogt om, hvordan det scenarie at fordoble bruttonationalproduktet vil påvirke demografi? Nu fik vi at vide, at hvis vi sælger noget sand, så kan vi løfte bloktilskuddet, bruttonationalproduktet med 50%. Og hvis den opgave kan løses af et par gravkører og en masse effektive skibe, så skal nok ikke ansætte så mange til det. Men der må være nogle forskellige scenarier, for umiddelbart skulle man jo tro, at en fordobling af BNP vil kræve massiv import af arbejdskraft. Og har det jo betydet noget på Færøerne, Marita? Har det været en folkediskussion? Det er godt eller skidt med de her mange mennesker udefra? Ja. 2 vanskelige, men meget væsentlige spørgsmål. Nogle takers, der er jo umiddelbart et spørgsmål her senest til dig, Torben, men Martin først. Jeg tror faktisk, jeg vil kommentere på det, du sagde. For der var jo flere vinkler i det. Hvordan har vi det lokale? Nu står vi her som danskere, og alligevel er vi ledere af organisationer, hvor der er en blanding. Og så var der det her med andre typer produkter. Den tror jeg egentlig vil overlade til Christian eller andre, fordi hvis der er en forretningsmodel i det, så skal det selvfølgelig dyrkes. Men sammenhængen jeg kan jo kun se det for os selv. Det er jo en bank, der er startet med at få udenlandsk arbejdskraft ind, fordi der fandtes ikke bankfolk i Grønland. Men nu har vi jo en organisation, hvor der er 75-80%, der har grønlandsk baggrund. Det starter altså et andet sted. Og så kan det godt indarbejde, så bliver det til for os en grønlandsk bank, kultur og dagligdag, som vi er meget glade for, men som er et mix af det hele. Det er ikke en dansk, den er heller ikke ren grønlandsk, den er jo et mix. Og det værner vi da meget om og er glade for. Og så står jeg her og skal repræsentere det hele. Men det er jo også en bevægelse, hvor den bliver mere og mere præget af det lokale, og må ikke min efterfølger en dag måske kunne være en, der var vokset op her.
Så det tager bare tid. Så processen kan sagtens lade sig gøre, men det er jo ikke noget, man flytter fra den ene dag til den anden. Marita, der var også et spørgsmål til dig her. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstod spørgsmålet, men det lyder, hvis man skal se på den opgave, der står frem for Grønland, som en uoverskuelig opgave, vi skal fordoble BNP. Altså så det er næsten dømt til at man har lyst til at give op. Men man må gå i gang med at få lavet de ting, som skal til, for at de virksomheder, der er, får lov til at tjene penge i dagligdagen. Og når I nu har højkonjunktur, og I har pres på lønninger, og vi har pres på arbejdskraften, så er det nødvendigt at få adgang til arbejdskraften, så du kan tjene de penge, som du skal lægge på bunden, så du har til at stå imod med i dårlige tider, og til at investere med for at få større gang i økonomien. Det er meget, meget vigtigt, fordi at det er et arbejde, som skal laves på lang sigt i virksomhederne, altså i administrationen, altså hos politikerne, hos administrationen og hos virksomhederne. Og også ude hos skolerne, i børnehaven osv. Det er på mange planer, der skal laves et arbejde, men det er meget vigtigt, at man ikke mister den muligheden, der er at få noget ud af den økonomien, som er i vækst, måske få en større vækst, for at have de penge, der skal reinvesteres i samfundet. Torben? Yes. Først til den med fordobling af BNP. Altså, det skal ikke ske ved en fordobling af befolkningen, fordi hvis det skete, så vil det være urealistisk at holde udgifterne uændret, fordi så er der flere, der skal i skole og på sygehus og så videre. Så den væsentligste ting, det er et spørgsmål om værdiskabelse. Hvor meget værdi bliver der skabt per beskæftiget? Og det var især det, jeg lagde vægt på, det med at frigøre arbejdskraft fra andre sektorer, men også med uddannelse. Ikke? Det er for høje kvalifikationer og få produktionen mere effektiv, så man får mere gennemsnitlig værdiskabelse per person, der er i beskæftigelse i arbejdsmarkedet. Det er også den måde, andre nationer er blevet rige på. Ikke? Det er ikke ved, at der kommer flere folk, men det er ved, at gennemsnitspersonen kan skabe mere værdi. Så det er kilden, og det er derfor, vi så kommer hele tiden tilbage til kvalifikationer. Når det er sagt, så er det usandsynligt at have en fordobling af BNP, uden man skal have arbejdskraft udenfra. Og bare lige en enkelt kommentar til den diskussion, I havde før, og det med, om skal man tage folk ind udefra, hvad vil det betyde for dem, der er i landet osv. Og bare lige starte med at understrege det, jeg sagde før, det er utrolig vigtigt at få alle med beskæftigelser i forhold til dem, der er på kanten af arbejdsmarkedet. Utrolig vigtigt at have et fokus på det. Når det er sagt, så viser al empiri, at det er ikke sådan, at dem vi kunne kalde det kvalificerede, eller lad os nu bare kalde dem faglærte og ufaglærte, at de konkurrerer om jobs. Hvis der kommer erhvervsaktiviteter, hvor der er brug for kvalificeret arbejdskraft, så skaber det typisk også nogle jobmuligheder for nogen, der ikke har så mange kvalifikationer, fordi man har brug for hinanden i produktionen. Så det er ikke det der modsætningsforhold, som lå lidt i spørgsmålet før. Så jeg vil gerne lige kommentere det, du var inde på omkring kultur. Det er jo utrolig vigtigt, det var det, jeg forsøgte lige at sige meget kort. Når man snakker selvbærende økonomi, så det handler det om, hvad det man vil opnå, hvad er det for type samfund, man vil have. Og de kulturelle værdier er selvfølgelig enormt vigtige. Det er også derfor, at jeg understreger i forhold til det regionale, at der ligger nogle svære politiske valg, fordi det er meget tæt bundet op med noget kulturelt. Så det er helt afgørende. Men i forhold til det næste, du så siger omkring et indre marked, det er jo meget svært at lave et indre marked, hvor man så også kan løfte ligesom levestandarden, hvis man laver et indre marked med nogen, der ligner en selv. Fordi fidusen i et indre marked eller ved handel, det er at handle med nogen, der kan noget andet end en selv. Så det er jo derfor, at man hele diskussionen her ligesom tager som udgangspunkt, at Grønland skal handle med nogle andre, nogen, der har brug for nogle af de ting, som Grønland har, til gengæld kan Grønland få nogle af de ting, som ikke er så nemt at producere i Grønland. Så derfor, det løft, der skal til, det vil være meget svært ved et indre marked med nogen, der lidt er ligesom en selv. Tusind tak. Der er heldigvis rigtig mange, der gerne vil til, og det kommer jo også, men I må måske tage nogle af spørgsmålene med ind i de 4 workshops, der starter om ganske få minutter. Lige nu er vi nødt til at sige tusind tak til det her panel. Tak skal I have. Vi har faktisk en præsentation mere, så jeg vil godt lige bede jer om at vente lidt med at gå ud. Det er ikke så langt en præsentation, men det er Christian Kelsen fra
Visiobox. Han er partner i Visiobox. Han har en opgave for Grønlands Erhverv, han gerne vil præsentere for jer, og den hedder den grønlandske markedsplads. Og Christian står lige herude og er klar til at give jer en lynintroduktion til, hvad det handler om. Og så går vi til frokost efterfølgende, og jeg kommer også lige tilbage til, hvad der sker efter frokost. Så jeg vil godt lige tillade mig at holde på jer. Værsgo. Tak, Ulla. Jeg sendte min slide ind her lidt tidligere, og så var svaret fra sekretariatet. Du er nok lige nødt til at starte med at sige undskyld til tolkene, så jeg har hentet chokolade til jer, købt lokalt. Godt, held og lykke, så ved I, der er 200 slides på vej. Måske. Vi skal lige have sådan en klikker. Jeg hedder Christian, jeg kommer fra den virksomhed, der hedder Visiobox her i Nuuk. Men jeg står her faktisk i dag i en helt anden kapacitet. Jeg står her på vegne af Grønlands Erhverv. Det er sådan, jeg sidder også i brancheudvalget for handel og kontor. Og vi har siden 2016 arbejdet på et projekt, der har haft til formål at fokusere lidt på, hvordan kan vi skabe lokal vækst, og hvordan kan vi gøre det igennem lokal handel og lokal produktion. Grønlandsbankens Erhvervsfond har finansieret det her projekt fra starten af, og så har vi haft nogle andre sponsorer og samarbejdspartnere indover. Så det her det er et fuldstændig privat initiativ, som er startet op på baggrund af nogle gode tanker, nogle folk havde i et brancheudvalg. Og en lille spoiler alert, jeg kommer med 1 milliard kroner af dem, som Torben efterlyste i morges, og vi har hentet inspiration i Skotland. Værsgo. Hvad er det, vi vil? Vi vil gerne bringe køberne og sælgerne tættere på hinanden i det grønlandske marked. Vi vil gerne skabe noget indsigt i, hvad det er, kunderne har behov for, og hvad det er for nogle muligheder, der ligger på vores hjemlige markeder. Det skulle meget gerne gavne de grønlandske kunder. Det skulle gerne forbedre vores konkurrenceevne. Og i sidste ende kommer vores milliard. Vi tror på, at vi kan øge BNP med 1 milliard kroner. Der er ikke noget i vejen med at være ambitiøs og visionær jo. Det vi har gjort for noget tid siden, er at gennemføre en markedsundersøgelse, og vi har talt med de her 106 respondenter. Udgangspunktet var egentlig, at vi må lige gribe lidt i egen barm. Vi har jo super travlt i grønlandsk erhvervsliv med at sidde og pege, at det offentlige de handler altid i udlandet. Vi havde lidt behov for at få noget dokumentation for det, få noget indsigt og finde ud af, hvad er vores egen adfærd, og hvad er det rent faktisk, der foregår, hvad er det for nogle behov, hvad er det for muligheder, der er. Så vi var ude at snakke. Vi skulle finde ud af, hvad er det for nogle forudsætninger, der skal til. Vi vil egentlig gerne arbejde for at udvide det grønlandske marked, forstået som, at frem for at kigge indad, det er den her holdningsændring, vi snakker om, og snakke køb grønlandsk for enhver pris, som har været en tendens, vi har set rigtig meget, at sige godt, hvordan kan vi ved at flytte vores mindset ind i kigge på at gøre kagen større? Fordi hvis kagen bliver større, så er der plads til flere, og hvis der er flere, så bliver kagen endnu større, og så skulle det meget gerne blive ved. Nogle af de ting, vi kom frem til, det er, der er en lav grad af transparens. Vi har sådan lidt en tendens som virksomheder til at forvente, at indkøberne de ved godt, vi er her. Vi er ikke super markedsføringsorienterede. Vi er ikke så salgsorienterede. Og spørger vi nogle af virksomhederne, siger, du fik ikke den opgave, hvorfor? Jamen, det er fordi, at jeg er lokal virksomhed, de tog en udenlandsk virksomhed. Og så spørger vi dem igen, var du op og fortælle dem, at du eksisterer? Nej, det gider jeg jo ikke, fordi hver gang vi går op og sidder og snakker med en embedsmand eller en indkøber, så går der 6 måneder, og så er det bare en ny, så vi gider ikke bruge tid på at gå derop. Vi havde også en anden der fortalte os, hvor der har været, Christian, hvis du tror på, at vi gider at lægge vores ting op på en hjemmeside, så folk kan se, hvad de kan købe, det kan du godt glemme. Ikke? Jeg skal ikke bestemme. Jeg fortæller bare, hvad det er, der foregår i den virkelige verden, og hvordan det er, indkøberne de agerer. Så vi har været dårlige til at fortælle, at vi eksisterer, så har vi stadigvæk en forventning om, at den her opgave den lander i min turban. Noget andet, vi ser, det er det her indkøb og udbud. Indkøbsfunktionerne i de store organisationer er blevet mere professionelle. Vi kører flere udbud i Grønland, og det er der mange af virksomhederne, der ikke er givet til. Spørger man over i selvstyret, hvis de får 10 tilbud ind i forbindelse med et udbud, så er det mellem 5 og 7 af dem, som ikke er konforme. Godt. Så vi har behov for at arbejde lidt med vores egne forudsætninger. Vi har behov for at være sikre på, at vi kan levere den samme service, pris og kvalitet, som man kan købe andre steder, for ellers er det for nemt at vælge os fra. Og så er der en række grønlandske konkurrencefordele, som vi fik afdækket i den her undersøgelse, som man også vurderer, at vi ikke får udnyttet. Og det er jo altså lidt nemmere at lige løbe ned til en lokal leverandør og få repareret sin printer, eller hvad det må være, end at skulle sende noget hele vejen til Kina, hvor man har købt den i udgangspunktet billigere.
Det er vores vision for projektet her. Vi tror på, at ved at udvikle og udvide lokal produktion og handel, så kan vi øge BNP med 1 milliard kroner til gavn for det samlede grønlandske samfund. Det vi vil, det er at bringe køberne og sælgerne sammen og tage imod den her globale konkurrence, som faktisk er i gang. Vi er ikke ude på at eliminere konkurrencen, vi er ude på at gøre os selv klar til konkurrencen. Det tror jeg er en rigtig vigtig pointe at have med herfra. Vi skal være attraktive, og vi skal være ligeværdige i den her globale konkurrence, som Grønland jo meget gerne vil være en del af. Godt, det er vores forsøg på at tegne en multiplikatoreffekt op. Hvis vi nu kaster en god dansk-grønlandsk krone ind i Grønland, hvad sker der så? Jamen, den laver noget lokal omsætning. Det fører til noget vækst. Der er nogle lokale jobs, der er nogle lokale lærepladser, der er nogle lokale skattebetalinger af forskellige art. Der bliver noget lokalt forbrug på baggrund af det her. Det skaber mere vækst. Mere vækst skulle meget gerne skabe flere erhvervsvirksomheder, der udbyder et eller andet. Vi får mere konkurrence. Det fører til lavere priser, bedre kvalitet osv. Det kører bare rundt. Og man kan sagtens sætte en faktor på det der. Det har vi så ikke gjort endnu. Hvad er det, vi vil? Lokal handel, vi vil have vækst. Vi vil have et større lokalt marked. For os er det ikke et spørgsmål om, at nu skal vi alle sammen bare spise herhjemme, fordi vi synes, det er en god idé. Vi skal spise herhjemme, fordi det giver god mening, og fordi vi på den måde kan udvide udbuddet. Vi vil have den her transparens, og vi vil have en indsigt i det lokale marked. Det skal ikke hedde sig, at det er en grønlandsk virksomhed, der ikke får en eller anden given opgave, fordi man ikke vidste, vi eksisterede. Vi skal hele tiden være fremme og vise, hvad det er for nogle produkter, vi har lokalt, og det skal vi gøre nemt for de her professionelle indkøbere. Og så er det igen konkurrenceevnen, forbedre konkurrenceevnen. Godt. Jeg har nogle eksempler, hvad vores platform kan, for det er sådan, at GI har udviklet en platform, der hedder comdr.gl, og det er så vores værktøj til at skabe transparens, eller en af vores værktøjer til at skabe transparens. Vi har en kunde, det er en professionel indkøber, det kunne være en kommune eller en virksomhed. De vil gerne købe røde gummistøvler. De går ned til deres leverandør lokalt for at vide, der er slet ikke marked for røde gummistøvler i Grønland, så det kan I slet ikke købe her. Så kunne det være, at jeg lagde ud på platformen her og sige, hov, jeg mangler røde gummistøvler. Og så er der måske 5 andre, der siger, at vi mangler også røde gummistøvler. Så nu ved vi, at vi kan sælge 6 par røde gummistøvler. Så kan der ske 1 af 2 ting. Det kunne godt være, at distributøren han kigger lidt på og siger, det var interessant, 6 par røde gummistøvler. Nu køber jeg 12 par hjem. De første 6 er jo solgt, og jeg tager den kommercielle risiko på de sidste 6. Og så har vi lige pludselig åbnet op for import af røde gummistøvler. Det kunne også være noget andet. Det kunne være, at vi satte en produktion af røde gummistøvler i gang her i Grønland. Det viser sig lige pludselig, at det røde gummistøvler, det er shit i Grønland. Derfor er vi nødt til at producere dem lokalt, og dermed alle de positive effekter, der så følger af det. Et eksempel fra den virkelige verden. Undervejs i den her proces, så kigger vi på nogle af de ting, der bliver lavet lokalt, og hvad det er, man køber ind. Og i kongeriget, i rigsfællesskabet, så er der et sted, man spiser rigtig mange skibskiks, og det er i Grønland. De bliver produceret i Danmark, og det er ikke andet end mel og vand. Og de vejer ikke noget, men de fylder af helvede til. Så det læser vi på en container i Danmark og sejler til Grønland. Så får man lidt kigget lokalt her, og så konkluderer man, at der er faktisk overskudskapacitet på nogle af de grønlandske bagerier. Og det er jo bare mel og vand, og det er nemmere at transportere mel ind og lidt salt. Og vand, det har vi. Så der er faktisk startet en produktion af grønlandske skibskiks i Grønland, som et eksempel på, hvad det er, vi forsøger at gøre her. Vi opdager, at der er et marked, finder ud af, det kan vi faktisk godt lave lokalt. Noget andet, vores markedsplads kan, det er, at hvis vi vil købe blå gummistøvler, for eksempel, så kan vi gå ud og orientere os om, hvad der findes lokalt. I dag så skal indkøberne bruge rigtig meget tid, hvis man spørger dem, på at orientere sig, hvad kan jeg købe lokalt, fordi vi lokalt ikke er rigtig gode til at fortælle, hvad det er, vi sælger. Det gør vi det nemmere med her. Når man opretter sig på platformen, så får man jo mulighed for at lægge nogle produktkategorier op, og så er det faktisk nemt for en indkøber at gå ind og se, godt, nu skriver jeg blå gummistøvler, og så kommer der måske 10 leverandører op, og så kan jeg sortere lidt og sige, hvem af dem er i Grønland, og hvem er så i Nuuk, og hvem er så på den gade, jeg bor på, og så får vi egentlig fundet frem til, hvad de lokale muligheder er. Vi kan jo også derinde så, som lokale leverandører, så kan vi byde på opgaven. Jeg kunne lægge den ud som et decideret udbud, eller det kunne bare være en prisindhentning. Så er der en problemstilling, vi har hørt temmelig ofte. Der kommer et udbud, så er der alt for kort tid til at forberede sig, synes operatørerne.
Fra en verden, jeg kender lidt til, er det servicekontrakterne på helikopterflyvning. Der er altid nogle få måneder, hvor man skal forberede den, og der er altid nogen, der sidder og hyler og siger, at vi har ikke fået tid nok, så derfor kan vi ikke byde i konkurrence med de etablerede operatører. Hvis nu vi inde på platformen har styr på, hvad der findes af kontrakter, hvad deres udløbstid er, hvad man forventer til udbud, hvornår de kommer i udbud, så behøver man jo ikke sidde og vente på udbuddet. Så kan man jo faktisk godt bruge tiden på at forberede sig. Så kan jeg jo herinde se, hvad er det, den her kontrakt den omfatter. Hvad er det for en ydelse? Hvad er det for nogle ting, jeg kan? Hvad er det for nogle ting, jeg har behov for? Jeg kan måske finde mig en samarbejdspartner. Jeg skal måske hente noget kompetence udefra. Jeg skal måske have nogle leverandører på. Så kan jeg vurdere, om det er noget, jeg vil være med til, og så er jeg egentlig klar den dag udbuddet kommer. For det har jeg jo en eller anden indikation på, frem for at sidde og vente på, at på et eller andet tidspunkt, så kommer der nok en kontrakt i udbud. En af de ting, som specielt byggebranchen var interesseret i, da vi lavede undersøgelsen, det var de her konsortier. At vi er alt for dårlige til at danne konsortier på tværs. Det her, det var måske en måde at tilgå den problemstilling. Og et sidste eksempel. En udenlandsk virksomhed skal byde på et eller andet. Det kunne være, jeg ved ikke, der er nogen, der har tegnet en lufthavn deroppe, en større opgave i Grønland, entrepriseopgave. Og det er måske nogle virksomheder, som er interesseret i at bruge lokale underleverandører, eller det er måske lige frem et krav. Det kan være svært at orientere sig, hvis man skulle bruge tid nu på at finde ud af, hvad har vi rent faktisk i Grønland? Hvem kan de ting, som vi har behov for? Så kan vi via platform, så kan vi orientere os om de muligheder, der er. Vi kan indhente tilbudene, og som lokale leverandør, så får vi mulighed for at gøre os lækre og byde på opgaverne. Og det er her, hvor vi har vores Skotlands eksempel med. Hele ideen til den platform her, den kommer ned fra Aberdeen. Når et selskab skal ind og bruge olie, så vil de jo gerne have lokale underleverandører og lokale medarbejdere, og så har de faktisk en platform ala den her. Så vi kan bruge den i rigtig mange sammenhænge. Godt. Sådan ser platformen ud. Hvis vi så tager et eksempel fra Odense i Danmark, fra den tilsvarende platform dernede. Kommunen dernede, de kører deres udbud via den her platform, og de har jo rent faktisk kunne øge andelen af opgaver, som lokale virksomheder de vinder. Så de ligger lige under 70%, kan de tildele virksomheder i nærområdet. Og så kan vi så, jo længere vi bevæger os væk, se så, at enkelte opgaver de ryger ud. Men 70%, det kunne være spændende, hvis vi kunne gøre noget tilsvarende her. Jeg kan se Ulla. Selvom jeg lader, som jeg ikke kan se, så kan jeg godt se hende, så nu gør jeg det her. Værsgo. Det vi gerne vil have med, vi vil gerne have virksomheder i alle størrelser, både som købere og som sælgere. Vi skal have leverandører inden for alle typer af brancher. Og offentlige og private organisationer med indkøbsfunktioner. Og for at gøre det lidt lækkert, så har vi her nogle eksempler på nogle af dem, som allerede har tilmeldt sig eller givet tilsagn om at være med. Og det er jo både på leverandørsiden, og det er på indkøbersiden. Og blandt andet kommuner Rafik Samasok, så har vi Bicifik og Grønlandsbanken, og så er der Combine og Selv og Grønlands Erhverv. Og det er jo sådan set bare, hvad jeg lige lavede sidste uge. Ikke? Så når vi går i gang nu her med at rulle den ud i løbet af de kommende dage, forventer vi selvfølgelig at få flere virksomheder på. Vi har en lang liste med tilsagn fra virksomheder, som har været med i undersøgelsen, og som har givet tilsagn om at være med på den her. Så det vi lærte, lokal handel og produktion kan bidrage til vækst. En krone brugt herhjemme skaber værdi. Vi er nødt til at forholde os til, at indkøberne er blevet mere professionelle. GE har løsningen. Vi har kommunen med. Og det koster ikke alverden at være med på platformen. Tak til Christian. Og så... Ja. Så skal jeg nok fatte mig i korthed, fordi nu har vi jo haft et længere program her i formiddag, og vi har også et nyt program efter frokost, men tidsmæssigt så er det sådan, at vi holder frokost til kl. 13.30, og så går vi i de her side-events. Og det, der er opgaven, det er at producere et spørgsmål tilbage til salen her kl. 3:30, så vi har den næste paneldebat kl. 3:30, og der er det så vores kommunalpolitikere, der er på. Og det ser vi jo selvfølgelig frem til. Så stil nogle skarpe spørgsmål til panelet, og så ses vi igen der. Og velbekomme.